Velkommen til Ytringspligt podcast, Lars øh, som øh, I måske har set i hans øh, video, og så har Lars jo været ude og angiveligt lave noget ballade, og øh, i den forbindelse så er Lars faktisk stadigvæk med os, hvad søren Lars, hold ja, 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 ja. kæft de kunne ikke fange dig det må jeg nok sige, velkommen til, tak du ikke, det må jeg nok sige, hvad, øh, hvordan står det til i, øh, på dine, øh, dine kanter? Jamen det står, det står faktisk udmærket til. Jeg har vennet mig til at leve som hvad jeg antager må være eftersøgt, så jeg får lidt fra hånden, jeg får lavet nogle ting på min egen YouTube-kanal, og jeg går og hygger mig og tænker på, at det er meget bedre at være sådan i betonskalden her, end det er at sidde op i horserød Øh, og trille tommelfinger, eller hvad de nu laver derop. Så du formoder, at du er eftersøgt. Du har ikke fået en bekræftelse, da de ikke har sendt et brev til dig, og så sagt, hey, marker, øh, hvis du går over grænsen, så snupper vi dig. Nej, det har de ikke, men altså, med mindre der er sket en eller anden form for meget mærkelig administrativ fejl, så burde jeg være eftersøgt til afsoning nu, fordi som, øh, som jeg har sagt i, i en video også, øh, jeg ja, udgave på det tidspunkt, lige præcis det minut, jeg skulle have mødt op i Horserød, så øh, altså så, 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 så er jeg jo ikke derop og, øh, og de sender ikke ting ud til folk, øh, bare fordi, at man er eftersøgt. Så det næste, der sker i den her sag, det er, at jeg bliver anholdt på et eller andet tidspunkt. Okay, men lad øh, os... Lad os, inden vi hopper ind, vi har også et helt program i dag. Masser af ting, vi har noget normstormerne, vi har noget, noget med noget, noget køn og noget, noget, noget World Economic Forum og noget med Paludan. Og det er sådan en rigtig greatest hit til afsnit i dag. Noget vi har sparet op i, øh, i noget flere tid. uger, ja. ja så, så nu, øh, men lad os starte med, med, med dine ting, så du har, så, så sidste afsnit vi optog er måske fire uger siden. Og der var forventningen lidt, at det var sidste gang, inden jeg røg i spillet. ja. Ja. Og, øhm, og, og det var det så ikke alligevel. Du, du skulle møde op ude i, øh, i Horsrød, som i øvrigt ser ud som om, at det er tæt på natur og sådan noget. Må man gå tur derude? Det er lige altså, du må nok inden. ikke gå, øh, gå tur ude i naturen. Der er jo ah, okay. trods alt et, øh, et hegn rundt om, så øh, det ligger ude i ja, sådan skover og det ene og det andet. Men altså, min begrundelse min for ikke at møde dig op, øh, det er jo bare, at jeg ikke har lyst til at deltage i at undertrykke mig selv. Altså, hvis jeg skal undertrykkes, så er det ikke noget, jeg selv medvirker i frivilligt. Så er det noget, andre skal gøre ved mig. så. mindre det er seksuelt. Hvem mindre det er... Men mindre det hvis, nu er... At, øh, hvis nu, at øh, vi øh, så tager det Så altså, du, du øh, skulle møde dig op, du er ikke deroppe. Du livestreamer fra YouTube. Du tager til... Nej, øh... jeg har ikke livestreamet. Jeg har bare lavet videoer. Du har lavet videoer. Du har lavet video... Du har lavet et eller andet i hvert fald i, øh, i Aarhus. Det, jo, det, det er jo rigtigt. Jeg, jeg lyver jo faktisk lige nu. Jeg har jo livestreamet, fordi jeg var over ved den. Det er, fordi, jeg laver så mange mærkelige ting, så ja, kan jeg ikke huske, hvad der er op og ned. Jeg var over ved den uafhængige politiklæremyndighed og, øhm, og, og skulle prøve at interviewe dem om, hvorfor de egentlig ikke gider at retsforfølge kriminelle betjente. Det er jo deres fineste opgave, burde det være. Øhm, når det er det, der er det er det, der deres job. Det er det, der deres job, men det er så det, at de så ikke gør det er som en brandmand der ikke slukker brænde men stadigvæk får sin løn hver måned så jeg var over og stod. samtidig som en brandmand der nogle gange kunne sætte ild til ting ja. også så altså, det er ikke ja, men ja. Så, så du var over ved, ved, ja, ved dup jeg var over ved dem uh, det er en tidlig morgen for mig uh, ja jeg måtte køre ret tidligt for at være uh, fra altså fra Stor til Aarhus der er jo langt Flete så jeg uh, for at være der klokken halv otte og se om man kunne fange en uh, en en, en dupper mens de gik ind på arbejde og spørger dem om nogle kritiske spørgsmål, så, øh, så skulle jeg køre ret tidligt. Men det var egentlig ret sjovt, kan mm. man sige. Altså lidt grænseoverskridende for mig, fordi jeg er jo ikke en særlig konflikt søgende person, man, hvem skulle have troet det. Ikke i virkeligheden. Ikke i virkeligheden. på Twitter. Og sådan ja, ja, det er, det er noget andet. Der kan ja. man sidde der og øh, en keyboard warrior. Ja, ja, præcis. Men jeg synes, det blev noget relativt øh, sjovt ud af det, og de ville jo ikke svare på noget som helst, når jeg sådan spurgte dem om sådan, jeg vil sige, relativt super spørgsmål. Sådan, hvorfor øh, retsforfølger I ikke politibetjente, der siger, at man ikke må filme dem, og som også fysisk prøver at forhindre folk i ikke at måtte filme dem. Der var selvfølgelig ikke nogen, der ville svare på noget som helst. Meget morsomt, og så, det var så fredag den 13. det her skete, og så, øhm, så lidt senere på Day. dagen, ja, så lidt senere på dagen, der øh, skulle jeg have mødt i fængsel, og mm. øh, så har jeg sikkert været eftersøgt siden. Men, der skal siges til det, altså folk, der tror, at når man er eftersøgt, så er det sådan med, at altså, så flyver der helikopter rundt og leder efter en og sådan noget. Ikke hvis det er sådan normalt udblivet til afsoning eftersøgt. Altså der ryger man bare over i en, en sagsbunke hos eftersøgningssektionen, øh, eller hvad de hedder, og så når de måske en gang for tid, gør de noget ved det, eller når de alligevel træffer en person, der er eftersøgt. Altså det kan være ved grænsen, det kan være i en færdsels, altså en sag eller alle mulige andre tilfælde, hvor man måske har berøring med politiet. Så det er knap så dramatisk, som man skulle, skulle tro. Ja, okay. Men øh, der du var over hos, øh, til det der i, i, i Aarhus. Fik du det ud at du havde håbet på? Havde du regnet med at de ville svare på noget eller eller tænkte du at det ville blive ja, at folk ville gå forbi dig og sige ingen kommentarer, lavede lidt som om at haha, du ved, og, det var jo lidt det der skete, eller havde du håbet at de ville at de ville jeg sige at havde... nok nu du skulle tage over. Lad os lige booke et mødelokale, mm, så kan vi det, snakke. Det om. havde jeg næsten øh, at det det vil være det mest urealistiske, altså jeg jeg vil ja. tro at øh, det var mere realistisk at jeg det ved jeg ikke, vandt i lotto den dag, selvom jeg ikke spillede lotto eller sådan noget, end at mm. de vil indgå i en rigtig seriøs dialog eller et kritisk interview. Så selvfølgelig vil de ikke det. sådan Det gør de mennesker ikke. Altså, de vil ikke sige noget som helst, selvom de ikke passer deres arbejde, og det, det er de ikke åbne om. Men det jeg egentlig håbede på vil ske, det var, at de ringede til politiet mm. og ville have mig til at altså, blive anholdt, fordi jeg filmede politiet, mm. øh, på offentligt område. Det ville have været sådan meta øh, ekstra øh, hysterisk morsomt, synes jeg. Men det skete ikke. De var de trods alt for kloge til. Ja, ja var der. Var du tilfreds? Altså, gik det som. Altså, Nu fik du så ikke nogen, noget større drama ud af det, som måske var det, du fiskede <laughs> efter, men var du tilfreds? Var det tiden værd? Ja, det var det er helt helt klart tiden værd, og jeg synes i det hele taget at det er sjovt at lave sådan noget gonzo journalistik, altså journalistik, hvor man selv spiller en del i det journalistiske arbejde. Det er stadigvæk journali journalistik, men der er sådan blandet lidt aktivisme ind i det. Mm -hmm. Det synes jeg faktisk er ret fedt, og det tror jeg godt, der kunne blive noget ud af at sælge til folk, øh, fordi der er ikke mange der sådan på den måde går op til magthaverne og siger, nej, hvad, det er hvad fanden foregår der her? Hvorfor er det du frikender kriminelle betjente? Det er da ikke altså ekstra det de gør det jo ikke, altså på den måde er der mange almindelige magthaver eller mange almindelige pressefolk, der er lidt mere venner med magten, der sådan, mm. vi skriver måske en lille smule om det en gang imellem, men vi går ikke sådan rigtig hårdt til folk. Hvad kunne være noget, med at kunne gå lidt hårdt til folk på? Skulle det være, øhm, altså skulle det skulle det være, hvis nu, at der er demonstration, for en klimamarsch, man kan godt se, okay, noget af det, de går og siger, er det er en lille smule garket, eller der kommer nogle af de der folk, der binder sig selv fast til skilte, og limer sig selv fast til malerier, og så kunne man spørge dem, eller skulle det være kun være magthaverne, eller hvad kunne du tænke dig at lave, hvis du ja. skulle, lad os nu sige, at du ikke skulle i fængsel inden for den næste tid, og du så tænkte, hvor du er, nu skulle lave noget mere gun, så hvad skulle du så Jamen, jeg kunne godt tænke mig at opsøge nogle af de her mennesker, altså fra den uafhængige politiklægmyndighed, også uden for deres arbejde, når de nu ikke vil svare på spørgsmål mm. på deres arbejdsplads. Så bare egentlig være Operation X, bare for magthæverne. Der er jo ikke noget journalistisk galt i at sige, okay, jeg kan ikke få dig til at svare på noget som helst igennem de officielle kanaler, så må jeg jo finde dig på vej til arbejde. Jeg må finde dig, mens du handler ind i brusen, eller bare ringe på din dør og spørge, hallo, hvad er det egentlig, der foregår med det her? Hvorfor passer du dit arbejde? Hvorfor holder du hånden over mennesker, der er kriminelle og har en uniform på samtidig. Det synes jeg vil være fedt. Og det er, det er, ikke, det er ikke ulovligt, det er rigtig journalistik. Altså Operation X var interessant pågående journalistik. Bare lave den slags indhold med magthavere og det deres sige. håndlangere. Jeg tror, der er mange, der vil sige, at det er. Jeg kender i hvert fald mange, der vil tænke på det som, at man generer embedsmænd, og de skal ikke genere sig. De er vigtige mennesker, stadig, men, men det er jo i teorien ikke meget anderledes, end hvis... En eller anden svindler har svindlet gamle mennesker for whatever. Altså, de ja, og så kommer en af de der Morgen Spiegelhauer typer ja, ja. ud, og, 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 så møder dem, når de er på deres ferie i Gran Canaria, øh, Gran Canaria eller, eller i Brusen, eller hvad det nu er. Så det er jo, det er jo i virkeligheden bare... Øh, men det er den fusk eller den anden fusker, så gør det jo ikke, at det er nogen forskel. Men, men det er rigtigt nok, at der er mange mennesker, der vil, der vil, der vil synes, det var chikane. Øh, men Uden det er, jo, det er jo fordi, man har sådan et eller andet underligt forhold til magthaverne og siger, ah, men de er jo lidt ophøjet, og dem skal man passe på, og de er jo embedsmænd, og de er jo ikke sådan helt personligt ansvarlige på, på, samme måde, som alle mulige andre det. var ham fra uh, IT Factory, kan jeg huske, hvad han øh, Så vil alle, jeg tror, eller er, 95 kaster et tal ud af røven, 95 af befolkningen jo tænkte, det er da super fair. At, man, ja, 100. at, at, at fordi han har jo snydt uh, Finn for uh, millioner, eller millioner hvad det er. af kroner, eller hvad det er. Men hvis det er en politiker, der har snydt folk for deres barns liv, måske. Nu bliver det sådan en lille smule mere seriøst, men altså, ja, ja, ja. Der, der er jo nogle ting, hvor vi kan se lige nu, der er vi ude i en periode, hvor at, at der er, øh, man har skubbet operationer på grund af corona, mm. som så har gjort, at der er rigtig mange mennesker, der simpelthen ender med at dø. Vi har en overdødelighed i Danmark lige i øjeblikket af flere forskellige årsager, men, men meget af det handler om de beslutninger, som politikerne har taget, og jeg ville hellere snydes for 3 millioner kroner af Bakker, end at hvis jeg havde et barn, som der skulle til en operation, som de så ikke kan få, øh, fordi at, at det er blevet skubbet. Ja, vi så på et tidspunkt, det var mange måneder siden, hvis ikke år siden eller sådan noget, vi så en eller anden, der havde en kæbeoperation, der blev udskudt med 14 ikke. måneder eller sådan noget. Sådan gik i smerter hele dagen, men fordi corona, så kunne man altså ikke lige få den her operation i mange, mange, mange måneder. Nu siger mange du, måneder. du 14 måneder, jeg tror faktisk, det var sådan noget med 16 år eller sådan noget. <laughs> altså, det, var, det var, der var virkelig nogle urealistiske... Det er sindssygt der er nogle urealistiske ting. Øh, nej, men jeg synes godt det er meget fair. Jeg kan meget godt lide, at der er nogen, der holder øh, sådan lidt hånd øh, i hanke. Ja, med, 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 med folk. Og det er jo ikke noget fordi man kan sige de fleste. Jo, jeg vil sige øh, Frihedsbrevet og, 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 og radio og sådan noget. Er jo nogle nye øh, virksomheder? der er blevet opsat, som ikke er afhængige af statsstøtte. Og de gør helt klart også noget helt andet, og meget bedre, øh, end mange af dem, som er afhængige af statsstøtte. Mm. Man kan sige, selv sådan noget som z tror jeg får, hvis jeg husker rigtigt, 2,2 millioner om året i støtte. Som ja. Man kan sige, at det er meget for et medie. Det er det jo. Altså, det er jo jeg kunne lave, jeg, jeg, vi kunne lave meget mediemateriale for 2,2 millioner kroner om året. Først vi kunne lave, <laughs> <laughs> det, giver vi ja, det. Ja, det er podcastens budget de næste 35 år. <laughs> eller 55 ja. år. Ja, det er nok. Altså, altså, så giver vi os lige en, en lad sige, en halv million om året i løn hver, ikke? så er der stadigvæk rigtig, rigtig meget tilbage til at, ja, at lave medier for. Ja, det, det er der. Og jeg, jeg var jo inde i, i, Radio 4 at blive interviewet til noget, noget hvor vi snakker om punkt og der Og de havde søde mennesker alle sammen, men, men de, havde altså, de havde jo en, en redaktion. De havde en værtinde, de havde en, en producer. En værtinde, det lyder som sådan en natklub. Øh, altså, en hostess En, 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 øh, <laughs> en, en kvinde der var vært på programmet Og så havde de en en, Nå, en, sådan en. Okay. En, en, en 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 tekniker der sad og lyttede hele muligheden igennem Imens at det blev lavet Og altså der var mange mennesker Du ved Og her der er det sådan lidt Du ved Der har vi jo selvfølgelig Bobby Og, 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 og Iver derovre og, og Jens og Jørgen Og, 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 og Lars 2 Men Det er bare os Vi trykker på et kamera Og så går vi i gang Og vi gør det i, altså, vi har gjort det meget for ikke at få noget som helst for det. Nu gør vi det også for at få en lille smule for det. Øh, men det ville være meget hvis vi kunne få 2 millioner for det. Men ja, det ville det, men det ja, vi vil jo aldrig tage imod statsstøtte. Hvis der er nogen der kommer og siger vi vi, vi godt, vil give jer det, det her, vi. her det, det vil underminere hele konceptet fuldstændig. Ja, det ved jeg godt. Men øhm, nej, så jeg synes det er meget fint. Øh, jeg kan ikke se at der skulle være et problem med det og, og, øh, men jeg kan godt forstå at der er, jeg kan forstå at der er mange mennesker som synes der er et problem med det, fordi at de simpelthen har en en, en indstilling til, at jamen, med det er hende, der passer på os, og så skal vi også gøre, hvad vi kan for at passe på hende. Ja, og politiet specielt er lidt hævet over, altså, uha, uh det er jo ting, de gør på arbejdet det er ikke noget, de er personligt ansvarlige for, derfor kan man ikke holde personer til ansvar for det. Altså, der er mange mennesker, der Men der har... er bare de sure æbler, er du også bare nødt til at hive ud af bøtten, for så smitter de de andre. Så det er sådan en, ja, størst politiet, i min optik, ud fra alt, hvad jeg kan se og læse, er overhovedet ikke dårlige mennesker. Altså, tværtimod, men der er med mig et par stykker engang imellem, som der virkelig stikker ud, som er nogle kæmpe klaphatte. Og de bliver ikke for fuldt, altså, for eksempel af den uafhængige politiklægmyndighed. Og det er jo det, som de tager øh. for sig. Det burde de jo ja. være. Det, det, det er jo grænseløst, grænseoverskridende, at det er Grænseløs, sådan. grænseoverskridende, det kunne have været en t-shirt. Ja, det er det, det er rigtigt, men øh, de fleste mennesker tror ikke, at tingens tilstand er helt som den er, fordi de fleste mennesker ikke har berøring med de her ting, men ja. ret tit, når der er sådan et almindeligt menneske, der begynder at få en eller anden berøring med det, så, øh, jamen, så, så opdager de, at hey, systemet var fandme der noget andet, end jeg fik at vide i grundskolen. Øh, og det er jo lidt ærgerligt, at der skal den slags oplevelser til hver eneste gang for at overbevise folk, ikke? Altså, hvorfor kan man ikke bare se et eller andet mediemateriale og sige, hey, der er et problem, lad os gøre noget ved det, men åbenbart ikke. Nej, men, øhm, men nu er du på fri fod. Endnu. Endnu. Og øh, det er jo ikke til at sige, hvornår vi har optaget det her, men øh det er, ikke, det, er, det, er, det er heller ikke beton, det her. Det er sådan en green screen, Det er en greenscreen, ja. ja. Øh, men, øh, men lige nu, i det vi er optaget, der er du i hvert fald på fri fod. Så må vi se, hvor, øh, hvor længe det kan være. Hvor længe tror det kommer til at være? Er det en det ved jeg ikke er der en tommelfingerregel for, at, at man plejer at blive fundet inden for næste måned, eller hvor lang køen er fra efterforskerne? Eller? Jeg ved det faktisk ikke. Altså, det kommer nok lidt an på, hvor øh, irriterende jeg er i perioden. Jeg tror godt, at man kan blive flyttet op i bunken, hvis det er, at de siger, ej, nu... Det er altså for det her, at den bavian, han skal ikke løbe rundt og lave de ting, han laver. Men det bliver du vel ikke, fordi det er jo offerløst. Det er ikke, fordi du går rundt. og ja, lad os nu sige, du var ham der, manden fra Østerbro. Jeg kan ikke engang huske, hvad han hed. Ham James, der hed et eller andet. Lual Lual, for eksempel. Hvis du var Lual Lual, så tænker jeg, jeg vil prioritere Lual Lual, at fange ham, som hvis nok, hvor, min, jeg ved ikke om jeg husker øh, ikke. Jeg kan... tre plejehjemsbeboere Og sådan noget i den retning Ja og hvis nok også uh, havde, havde voldtaget en den person den ja. Der var nogle forskellige ting. Der ville jeg hellere fange ham men jeg vil fange dig Jeg tænker okay Hvem er du til far for? Jeg skulle egentlig mest for dig selv Altså sådan i forhold til at du Bare gør din egen sag Vildere og større Og mere vanvittig Men det er jo ikke Sådan et rigtigt problem Jeg tror de lidt kigger på det På en anden måde Altså øh, øh, lav kriminalitet over for andre borgere Det tæller nok ret tit ikke lige så meget som at være irriterende over for magthaverne. Jeg tror mm. ret tit, at systemet tolererer øh, rigtig kriminalitet mere, end det tolererer, at man går hårdt efter magthaverne. Øh, fordi det er jo dem selv, altså når det rammer en selv som mm. magthaver, så, så er man mere tilbøjelig til at gøre noget. Men jeg ved ikke, hvor lang tid det, det, det varer, det her. Altså, men det er sikkert som Amne kirken, at jeg kommer ind på et tidspunkt og spiller den. Og det kan være i morgen. Det kan være om tre minutter, det tvivler jeg dog på, fordi vi ikke er live, så de kommer ikke væltende til stro. Jeg har været nervøs for det, hvis vi havde været live. Vi har haft politiet nede før, så der er jo nogen, der ville vide, at. Jeg havde tænkt på det som en mulighed, hvis det var live, det her. Ja, det havde jeg også, fordi jeg har prøvet at blive anholdt efter en live-begivenhed før. Jeg har været i TV2 af noget morgenhalvøje inde i Tivoli, hvor jeg efter at have været i fjernsynet uden for Tivoli, bliver anholdt, fordi jeg har eftersøgt til et eller andet om nogle CPR-numre og nogle, øh, nogle politikere, som det så jo hører og bør. Mm. Okay, men lige nu der er du på fri fod, og det kan du være øh, på ubestemt tid, indtil ja. de øh, kommer efter dig. Er der øh, Det ved jeg ikke, om det er noget, du vil kommentere på, men er der nogen, der har fået... Har der været familiemedlemmer, eller noget, der har fået opkald fra politiet, eller er, er, har der været nul kontakt overhovedet? Der, i, indtil videre, det, okay. som jeg har hørt det, har der været nul efterforskningsskridt. skridt. okay imod at, øh, at sætte mig fast. Så øh, okay. der er sket ingen, ingenting. Er der sket noget som helst andet? Er der andet nyt i nogle af de sager? Er der nogle andre øh, domme, der er faldet? Øh, anklager, der er kommet? Øh, eller hvad hedder sådan noget? Er der noget som helst andet? Nej, det er der ikke. Altså, det, det, jeg er eftersøgt for, er jo noget, jeg... Altså, det, er jo, det er jo sager fra 2018 mm. for, det, for det meste. Så nej, der, der er ikke rigtig noget nyt. Det er bare, klokken er faldet i slag, og nu mener de altså, at jeg skal i spillet. Er der tak. nogle andre ord, der skal knyttes til den sag, eller skal vi hoppe ind i nogle nyheder? Ja, vi hopper ind i, uh, i verdens uh, gang, og det er måde. Vi har på et tidspunkt i to etapper dækket en gruppe, der kalder sig selv for normstormerne, og øh, jeg tror, at det er færre at sige, at du og jeg er uenige med deres metoder, Uh, ja, det kan man godt sige, og vi, man kan også godt sige, at vi ikke bare er uenige, fordi at vi sådan lige har læst en overskrift. Vi har faktisk siddet tid og at, at gennemgået deres, deres undervisningsmateriale, deres ufattelige marxistiske, venstreorienterede køns-queer-agtige undervisningsmateriale, hvor man godt kan fornemme, at de her ikke, at de er ikke bare er ude på at oplyse om, at man kan godt være forskellig, at de har et projekt, der hedder ulighed, ja, ja, skal ja, ja, bekæmpes okay. af staten. Vi, vi skal, altså, der er alle mulige politiske ting i, og de er dybt venstresnodet. Det kan man nok godt se ud fra det afsnit, vi lavede for jeg ved ikke, et halvt år siden. Eller ja, sådan. så, for at give et, en kort opsummering af, hvad normstormerne består af, hvis, hvis du ikke kan huske eller ikke har set det afsnit, så er det en gruppe af øh, mennesker, som er... Øh, som du siger, meget venstreorienteret, og går meget højt og heldigt op i at skabe, give udtryk for, at de gerne vil skabe retfærdighed for mennesker, som der er LGBTQIA+. Plus, minus. Ja, ja. Og øh, den måde, de så gør det på, øh, deres metode, altså det, som vi har været uenige i, om det skulle være noget, der skulle finde sted, de har simpelthen fået penge af staten, af kommunerne, øh, penge, som var delt op i, øh, de har ligesom en grænse for, hvor mange penge de må give ud, før, det skal ind og godkendes på det lidt højere niveau, og derfor så gik de simpelthen ud og gav pengene i to etapper, øh, for, for, at kommunen kunne snyde, snyde sig udenom, hvor, hvordan at pengene blev formidlet, og så der ikke var andre, der skulle godkende det, hvilket også var helt absurd, og jeg kan ikke helt huske, hvor ja, hvis mange vi andre fire, det var gjorde mange det millioner kroner, hvis, vi andre, i hvert fald. hvis jeg gik ned og købte en bil til, til 40.000, lad, lad os sige til ja, omkring det 40.000 og betalt øh, 19.999 den ene dag og 19.999 den anden dag, så selvom de to beløb i sig selv er under grænsen for, hvad man må betale kontant, så vil man kigge på det samlede beløb, og så er det faktisk ulovligt. Det burde det selvfølgelig ikke være. Men i det tilfælde, der vil borgerne få en ordentlig hammer og i hovedet og sige, ved du hvad, du har brugt vidværsningsloven og jeg ved ikke hvad. Men når kommunen gør det, ja, det, det er lige meget. Så, så, men det er de, der kommunen så gjort, de har brugt, øh, ja, i teorien har de brugt deres egne regler. Øhm, og det har så gjort, at der er funding, og normstående har man eksisteret i nogle år efterhånden. Jeg tror måske, de har eksisteret syv eller otte år. Det er i hvert fald været der i ret lang tid. Jeg husker første gang, øh, det, det allerældste materiale, jeg kunne finde fra dem, det var, jeg tror sådan noget 2013 eller sådan noget. Jeg tror, der er så det forskellige mennesker, der har været rokeret ind og ud af den mm -hmm. organisation. Men det, de gør, er, at de går ud på skolerne, og vi har gennemgået undervisningsmateriale, som de ville holde hemmeligt. De ville ikke have, at pressen skulle se det, hvilket også er super underligt i det. Det er jo betalt af skatteydernes penge. Hvorfor skulle det så være hemmeligt? Og hvis målet er, at flere folk skal støtte op omkring øh, sådan, øh, homomiljøet, ville det så ikke være godt at dele sit materiale, hvis nu jeg gerne ville have, at alle folk skulle være. Deres undskyldning var selvfølgelig, at ah, men det, der er forretningshemmeligheder i. Og det skal der jo ikke være, når de... Uh... Nej, og det, det var der jo heller ikke. Det var Nej, bare var ikke marxistisk det. propaganda. Altså, det var sindssygt det, at de gerne ville skjule. Og, og noget af det, de også gerne ville skjule, var måden, man håndterer uh, lærerne på. Så, så når de kommer ind i klasseværelset, så for, skal de orientere lærerne om, at lærerne skal ikke blande sig, skal ikke sige noget, skal ikke uh, interagere. Du skal bare kigge på, fordi at vi ved, hvad vi laver. Uh, og så uh, var noget materiale materialet blandt andet sådan noget med, at uh, sorte eller farvede børn skulle stille sig op på bordene, og, og, skælde ud på, på hvide børn, øh, og sådan, du ved, så, så, de ligesom kunne forstå deres hvide privilegier og, og deres... Øh, jeg kan ikke huske alle de der ord, der man kommer med, men du ved, for ligesom at sætte dem plads sammen, skulle pigerne skulle gøre det over for drengene, øh, og man skulle stille sig i forskellige afstande til en papirkur, man skulle smide en papirkugle i, og så skulle man jo se, hvor uretfærdigt det var for dem, der stod længst fra papirkurven, altså læst ind i. Og man behøver ikke at være noget geni for at vide, at det her det er sådan en allegori for, at oh, men, verden er uretfærdig, og vi bør nok gøre noget ved den her uretfærdighed med statsmagt. Ja, så der er, der er alle mulige ting. Og, og det var sådan set ja, altså, langt over grænsen i forhold til undervisning, i forhold til hvordan de sætter lærerne på plads, og langt over grænsen i forhold til, at det var ned til jeg husker rigtigt, det var 3. klasse, 3. 4. klasse, at man skulle begynde at undervise folk i, øh, i hvordan normer øh, er dårlige, altså at traditioner er dårlige, og at, øh, at, at man øh, og at ikke ud... nødvendigvis er en dreng, bare fordi du er en dreng, og hvis du lige pludselig er en lille smule forvirret, jamen, så er det helt okay, fordi at, så er du nok en pige, eller det modsatte af, hvad du er ellers slet ikke noget, som helst står overhovedet. På det tidspunkt, der var der... Jeg, jeg, jeg føler lidt, at vi var nogle af dem, som synes, det var åndssvagt. Altså, som virkelig, du ved, gik imod normstormerne, men det var lidt som om, at, at skolerne det ikke rigtig uh, reagere på det, og mange af skolerne havde også haft dem ude, og hvordan, hvilket lys sætter så et, uh, dem i. Uh, men nu er der gået, uh, som du siger, måske et halvt år eller sådan noget, mm. og der er kommet nye uh, boller på sommen. Hvad er det, man siger? Nye boller på summen? Det kan man godt se. Det ja, kan man godt se. Uh, fordi lige nu, der er der nemlig... Uh, folk er begyndt at være sådan lidt mere transparent omkring det. Vi kan jo starte med uh, en uh, politiker fra... Liberale Alliance, som til TV2 Nord fortæller, at øh, hun ikke synes, at deres undervisning er i orden. Og det er der nogle forskellige eksempler på, og vi tager et par af dem her, øh, bare for ligesom at se, hvordan at... Og det synes jeg er glædeligt, at, at, at det har vendt sig en lille smule. Så i det her er en artikel fra TV2 Nord. Organisationens normstormerne ønsker at lave undervisningsmateriale om køn og seksualitet til skoleelever helt ned til 0. klasse. Skal børn helt ned til 6 årsalderen have undervisning om køn og seksualitet i folkeskolen? Og det kan jeg også huske, at vi snakkede om øh, sidst. Øh, vi snakkede om det, at, at, at normstormerne jo gerne ville søge funding til, at de kunne gå fra 3. eller 4. klasse og så ned til 0. klasse. Hvor det, hvis du er 6 år, der er bare ting, du ikke skal have vide som seksårig. Det skal handle om nogle andre ting end om queer og om forvirrede kønsidentiteter og om... Øh, ja, I og det skal seksårige ikke udsættes for. I bund og grund, ja. Øhm, og, så, øh, og så bliver øh, folketingsmedlem med øh, hun siger her, at øh, de er børn, og øh, det er ikke der, vi er endnu. Det er ikke et område, som de skal ind på endnu, øh, for de kan ikke forholde sig til ting, som de ikke forstår endnu. Og de skal selvfølgelig lære at blive dannet og rummelige. Men det ved jeg, at de lagde i forvejen. Øh, og det er altså det er en af dem, der er begyndt at at på det. Og der er altså et par andre også. Blandt andet har Berlingske Tidene øh, været øh, ude og lave, jeg tror måske tre eller fire artikler her de sidste par dage. Ja. Så det har vist sig at være en holdfest hvor den øh, siger lyd her. Øh, så vi har øh, normstormen der er helt nede i børnehaveklassen. Og så har vi også øh, den her, som jeg synes er en af de vigtigste, nemlig ja. efterspørgsel på normstormerne halter trods million, millionstøtte. Vi skal ikke bruge pengene på at gøre små børn kønsforvirret. Få københavnske skoler har sendt bud efter normstormerne i 2022, og det er jo glædeligt, at der ikke er så mange. Ærgerligt, at der er nogen. Jeg ved ikke, hvilke skoler det er. Men jeg vil, hvis jeg var forælder til et barn, der gik på, nu ved jeg ikke, du kaster et navn ud, Lind, Lind nej, det er jo ikke København, det er Frederiksberg, men for eksempel, hvis det var en skole, der havde det men så ville jeg helt klart som forælder være meget opmærksom på, øh, at mit barn ikke kom i skole den dag jeg vil nok i virkeligheden gøre, hvad jeg kunne for at sørge for de andre børn heller ikke kom i skole. Jeg vil, ja. Øh, yeah, og altså. de andre forældre, fordi at mange forældre ved det jo ikke. De tænker bare, nå ja, men der kommer der nogen og holder op oplæg i klassen. Ja. Det er rimelig slemt. Og i Aarhus Kommune har de sagt farvel og tak til den omdiskuterede organisation. Når lokalpolitikerne i København og Aarhus har forsvaret undervisningstilbuddet, normstormerne mod kritik, og det var det, der skete sidst. Der, der var det ikke et problem, det var også dem, der havde givet dem penge, så det, der, der var aldrig en politiker, fejl. Ja, det er men, klart. Når lokalpolitikere i København og Aarhus har forsvaret undervisningstilbuddet normstormerne mod kritik, har de ofte sagt, at den kønsaktivistiske organisation gør et vigtigt arbejde for blandt andet at mindske mobning i folkeskolen. Og det her det er det fra Berlingstiden. Men hvis normstormerne udgør et vigtigt boldværk mod diskrimination af minoriteter, har der kun få, der har opdaget det, skriver Christ Dagblad. Så selvom normstormerne kunne udbyde 100 undervisningsforløb for skoleelever i 2022, afholdt de kun 28 slagsen i Københavns Kommune. Normstormerne afholdt desuden kun 19 forløb i samme kommune året for inden. Glædeligt. Altså, det er ikke glædeligt, at de holder nogen overhovedet, men altså, at de ikke kommer op på kapacitet, er da glædeligt. Ja. Jakob Nesager fra Konservativ siger til Christian Dagblad, jeg er egentlig glad for, at de ikke bliver efterspurgt mere. Vi i Konservative synes, at det er forkert og malplaceret, at normstormerne skal være i skolerne og tale om kønsidentitet med børn ned til 6-7 år. Vi skal ikke bruge penge på at gøre små børn kønsforvirrede, så jeg håber virkelig, at vi kan finde et politisk flertal til at stoppe bevillingen. Ja, 100%. Æ, og så står det her, at Københavns Kommune har i årene 2020-2013, 20, 20, 20 der, der har været en fejl her, til 20... Øh, de har fået 7,1 millioner kroner. <laughs> Æ, Hvilket er det beløb for meget. Det er alt for mange penge. Og så tænker jeg, Lars, om øh, vi skal prøve lige at smide den her på. Jeg ved godt, det er en 8 minutters video, og det gør sikkert, at vi bliver demonetized, men... Jeg synes, at John B. Peterson er en marker, der siger tingene rimelig godt. Og vi, han, okay, er, det, er det alle otte minutter? Det tror jeg ikke, vi kan klare. Kan vi det? Jeg vi kan i hvert fald godt tage de første tre minutter. Okay. Øh, og der, hvor, øh, hvor han beskriver, øh, hvordan reglerne er i USA, eller lovgivningen er i USA øh, i dag. Og også, øh, hvad der egentlig foregår overhovedet hovedet på et barn. Øh, som gør, at man måske kan tænke, kan det være, jeg er en dreng eller en pige? Vi ser, hvad han siger. Jeg os gøre det. anxiety and depression shame guilt all those negative emotions they make you self-conscious and self-consciousness takes the form of bodily, bodily shame in women much more than in men so if you're a girl and you hit puberty early so you're dealing with the complexities of all that when you're still pretty immature and you get and your negative emotion goes up the probability that you're going to negatively evaluate your body is virtually 100% there's no difference especially in women, between feeling bad about their bodies and being high in negative emotion. It's the same thing. So I just interviewed this Chloe Cole, who's detransitioning and suing her medical, so-called medical så, professionals lad os lige holde who, who detransitioning. Det, de det, det er altså at så komme tilbage fra at få kappet og puttet ind og øh, sådan noget. Og det er et ord, jeg tror, vi kommer til at høre meget mere om i løbet af næste par år. Lidt ligesom grønlandske børn, og så skal statsministeren ud og undskylde og alt muligt. Jeg kunne ja. godt forestille mig, at det transitioning kommer til at være en ting, der vil være meget, meget omtalt. Ja, fordi man de kan jo ikke afhænge af, hvad der lige er sket, vel? Altså, hvis man har fået kappet det uh, junk, uh, så er det sådan lidt... Ja, hormonbehandlinger. Altså, det er jo ikke bare, du ved, det er også, jeg tror, mange, der tænker, at det bare er et spørgsmål om, så får man klippet nozzerne af eller sådan noget. Nej, altså, det er jo hormonbehandlinger, det er ofte er børn ned til, lad os sige, 12 år for eksempel, mm. som så kommer på hormonbehandling og hvis der er noget, der fucker en fuldstændig op, ja, så, så er det hormonbehandling. Altså, yeah. der, lige nu der er der meget debat i forhold til p-piller, hvordan at den hormonbehandling, øh, som p-piller jo egentlig også er, kan påvirke en kvinde, men det er jo minimalt, altså mikroskopisk I sammenlignet, det med, sammenlignet med, øh, hvis man som 12-årig går ud og får hormonblokker øh, og, og andet. Øh, ja, lad, lad, os, lad os fortsætte den og, og høre, hvad han ellers siger. Into a double mastectomy at 15... and the wounds have never properly healed by the way and so that's her life you know and i basically ran her through a clinical interview i said hey kiddo you know when you were 12 and miserable about your body what the hell was going on she said well you know i, I, I thought more like a boy she's a little autistic so she's more thing oriented than people oriented and so she didn't get along with girls that well and then she was dreaming that she'd turn out like kim kardashian but she turned out to have kind of a boyish figure and then she thought well i'll never really be a good you know full woman and so maybe i should be a boy and she started to toy with that and then she went to her medical professionals with this body dysmorphia and instead of sitting her down and saying look kid you hit puberty kind of early you got a partially autistic personality style that that makes you a little more comfortable with boys than girls. And every girl there is suffers body dysmorphia at your age. So just you know, tap her cool. You know, the fact that you're embarrassed about yourself and feeling inadequate, it's like that doesn't mean you're marked out as pathological. It certainly doesn't mean you're a boy. No. Yeah, and bescu you announced that ske eller tell er sket for rigtig mange, det er, at deres grundlæggende almindelige usikkerheder i øh, den tidlige øh, pubertet eller øh, præpubertet ikke... Det kommer til at, at, at blive kanaliseret over i et eller andet øh, sygeliggjort, hvor man er det forkerte køn lige pludselig. Og, og det er man ikke. Altså, det Ja, det er den vej. Jeg, jeg, jeg kan ikke se hvordan det ellers skulle ende for rigtig mange øh, mennesker, når de kommer ind i det her system og de har det dårligt. De har det dårligt med deres krop. Det er der rigtig mange børn og unge der har haft i tiden. Det Men nu har de så den stort her, tæn her tæn mulighed. Altså, ja. Altså, så man siger alle piger har det. Altså, ja. Det er ikke unormalt. Og så får de så bare den her mulighed der siger, jamen det er fordi der er noget galt med dig. Vi har nogle ord for det, og det er at du er du er trans, og nogle du er og fællesskaber for det. Og nogle fællesskaber for det. Og så bliver man kanaliseret den vej. Og det er jo bare, ja, det er dybt tragisk. Det er selvfølgelig klart, at der er nogle mennesker, som der øh, simpelthen bare er mere det ene eller mere det andet. Men problemet ligger ikke i, at der er nogen, der er det. Det må folk sådan set selv om. Problemet er, når børn bliver, så prøver at vælge ordet rigtigt, nærmest indoktrineret igennem medier. Vi har set det. Øh, ja, det her, det er øh, udsendelsesværk, der hed... Øh, var det? Vi, vi kunne heller ikke huske, hvad det hed dengang. Men men det er noget, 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 hvor børn øh, fuldt to... Øh, drengen Peter, så ville være det modsatte af, hvad det var, som også var de der 12 år. Mm. Øh, og programmet blev præsenteret med sådan nogle meget farverige øh, tegninger og, øh, og meget legende, og, og, og lavet til, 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 til det her ultra. Hvor at det også var sådan en. Det blev, øh, jeg vil sige, meget hyldet. Altså det var kun i, jeg tror der var fire afsnit, jeg tror jeg, det var si sidste halvdel af fire afsnit, hvor at den ene af de to, så er jeg jo egentlig meget tilfreds med, at jeg ikke hoppede på hormonblokker. Ja. Men, du skal jo se helt lortet igennem, og hvis du har en TikTok øh, øh, evne til at kunne se ting så ser du ikke øh, fire gange 20 minutter nødvendigvis. så øh, nej, så, så det er et, et kæmpe problem et kæmpe problem det er helt fair at der er nogen der har det øh, anderledes end gennemsnittet men vi skal ikke gøre sådan så vi presser gennemsnittet ud øh, fordi at på et eller andet tidspunkt når du øh, begynder måske at have din øh, frontale øh, af, af... hvad hedder det, for, øh, Øh, er, er ordentligt udviklet, du bliver 25 år, og du er sådan nogenlunde i balance, så er du bare ikke helt i balance, hvis du har været på hormonbehandling. Og Nej, man er nok skubbet et andet sted hen i livet, end man ellers ville have været, og ja, det har nok ja, det helt vildt. for de aller, aller fleste ødelagt noget for en. Ja, så, men det er jo en ny ting, og det er noget, der lige er begyndt at ske, og det vil så også sige, at vi er ikke rigtig begyndt at se øh, modsvaret på det, nu har vi er ikke begyndt at få... Øh, og konsekvenserne er det, nu har vi jo heller ikke set ordentligt. Det det? Altså, det, vi, vi har ikke set... de i det omfang, vi kommer til at se det i fremtiden, gætter vi begge to på, altså de skadede børn og unge, der er gået igennem det her, hvor de bare tænker... Om 10-15 år, så fuck. begynder vi at kunne mærke konsekvenserne af det, men lige nu, der er det som om, at vi bare lader som om, at der ikke er nogen voksne til stede, og at øh, at børn ikke længere er børn, der leger. Det er jo normalt, at man som dreng, som lille dreng, leger, at man er en pige, eller et eller andet, eller, uden at mor lige pludselig skal sige, men øh, hvordan føles det egentlig, når du øh, når du pøller? Ja. Kan du godt lide følelsen, når du pøller? Øh, den slags, altså... Og sådan, ja, yeah, det er meget rart. Det ja, er meget, Nå, men så... Hvis du godt, at drengen kan være... Så, så det, altså, det... Ja, whatever, det er jo en længere snak, og det er heller ikke det, vi skal ind på, men kort og langt er bare, at vi har snakket om norm som før. På det tidspunkt, der øh, troede kommunerne, eller gav de udtryk for, at når vi har givet penge til det rigtige, og det er det helt rigtige, og vi kan ikke se noget som helst ja. forkert i det. Og nu øh, begynder den at vinde en lille smule, og det øh, føles lidt som en sejr. Det er ret fedt, at noget, der først bliver anset som crazy, eller som ja, et eller andet, bliver mere og mere taget af mainstreamen, og så til sidst så, øh, så mener alle, at det har der ment hele tiden, når det nok ikke er helt tilfældet. Men meget positivt, at øh, der er noget, øh, noget skubben tilbage på det her. Jeg synes, det fremmer. Noget andet, som har øh, været sådan lidt... Øh, øh, noget, man ikke har snakket om som mainstream men som begynder at blive snakket om lidt mere mainstream-agtigt her på det sidste, det er UF. Det er nemlig UF, fordi Lars Bøje uh, Mathisen, uh, som vist nok måske bliver det nye formand for Nye Borgerlige, fordi uh, Pernille Vermund, hun stopper. Uh, det har han også været meget i vælten om, at uh, han er for liberal, og han er for magtkritisk og sådan noget, så alt det, jeg godt kan lide ham for, det er det, det konservative segment, den del af... Den skal jo trække i en mere ekstrem fløjde. Det er jo det, der er pointen ja. med den slags parti. Så, de så, så der har været en kritik ude af Lars Borg. Jeg synes, vi skal læse den her uh, artikel, uh, fordi den illustrerer meget godt pointerne, og så kan vi sådan gå ind og kigge lidt på det bagefter, fordi vi er jo måske også lidt uenige om, er vi hvordan uenige. det uh, står med det her. Okay. Lars Borg Mathisen med vilde udtalelser omtaler World Economic Forum som en verdensomspændende skyggeregering. Lars Bøge Mathisen, der nu står til at blive formand for Nye Borgerlige, vækker nu forundring med udtalelser, hvor man, som man ellers primært hører fra konspirationsteoretikere. Jeg skal nok øh, komme ind. Nu læser jeg bare. helt øh, dispassionate. Da Nye Borgerliges folketingskandidat deltog i, øh, eller formandskandidat deltog i podcasten Korto af Stenu torsdag, udtaler han sig om World Economic Forum som et internationalt forum af magtfulde regeringsledere, forretningsmænd og lignende, der mødes uformelt en gang om året i Schweiz. En af konspirationsteorierne om World Economic Forum er, at i gruppen i al hemmelighed styrer regeringer, virksomheder og store institutioner, og dermed reelt har magten udenom verdens regeringer. Der er nok nogen, der tror på det her, men der er også de fornuftige, magtkritiske mennesker, der ikke tror, at de får, altså, at magthæverne får breve fra World Economic Forum hver dag, og så åbner de sådan med et stempel, der er øh, øh, trykket ned med en ring, med Claus Schwab har haft på hånden og sådan noget. Altså, det er jo ikke det, som folk tror på. Ja, det, er der nogen, der tror på det, også, der, men det, det? Er der nogen, der tror på men der er rigtig mange fornuftige mennesker, inklusive mig selv, der ikke tror på den her version. Nå. Og netop den bekymring dykkede Lars Boy, og netop den bekymring dykkede Lars Boy, bekymret ned i, Bekymret, bekymret, og det er ikke særlig godt skrevet. Mm. Der er absolut noget, som jeg finder meget, meget skadeligt. Øh, det er absolut noget, jeg finder meget, meget skadeligt, hvis det vinder større indpas. Jeg har ikke behov for, at der skal være en verdensomspændende skygge regering, sagde Lars bøge Mathisen, som uddybede. Bliver den politik, som bliver ført i regeringen, dikteret eller inspireret derfra? Altså, Wef sagde Lars bøge Mathisen. Han forklarede også, at han mente, at World Economic Forum havde indflydelse på danske politikere. Og det vil jeg sige, de har, for de er jo dernede og snakker med de her mennesker. Nå. Jeg tror, at de World Economic Forum grundlæggende har indflydelse på, dan på, på danske, hvordan de ser samfundet, og hvordan de ser sam hvor de ser samfundet rykke hen. Lars Borg i Mathisen forklarede også, at World Economic Forum har en elitær tilgang til verdenssamfundet, hvor borgernes frihedsrettigheder bliver taget fra dem. Det er altså også noget, der faktuelt er rigtigt. De vil gerne kontrollere øh, folk, og de vil have øh, de rige og de magtfulde kontrollerer dem. No. Mikael Bang Pedersen du er professor meget passioneret i din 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 øh, øh, min upassionerede og, det, og det bliver svært for folk at få et øh, lille lidt når jeg skal modsvarte så så får ja, ja. folk allerede jeg har plantet brønden jeg ved godt at du har det svært <laughs> ja, nu, nu må du leve med det Mikael Mikael Bang Pedersen professor i statskundskab ved Aarhus Universitet forklarer at det er en helt det er helt legitimt at kritisere World Economic Forum når tak øh, men at Lars Boys udtalelser kan være med til at fastholde konspirationsteoretiker i deres holdninger Siden du har bekymret, bekymret dig om World Economic Forum, så er det klart, at det kan være med til at bekræfte dig i, at der måske er noget om snakken. Ja, hvad nu, er der er noget om snakken. BT's politiske kommentator Jørgen B. Olsen blev forbavset over at høre Lars Bøjes udtalelser. Da jeg hørte det, tænkte jeg, at det var gag. Nej at det var for tosset simpelthen, ja, det er nogle magtfulde mennesker, der mødes, og det er elitært. Man kan kritisere dem for alt muligt, men at sige, at de bestemmer alt muligt af tossesnak, siger Jørgen B. Olsen og fortsætter. Jeg tænker, at Lars øh, Bøges analyse må være, at der er nogle vælgere her, som han gerne vil appellere til. Under coronakrisen fik Lars Bøje mange følgere, fordi han helt legitim kritiserede regeringen meget på den, for den måde, som de håndterede krisen på, siger Jørgen B. Olsen og fortsætter. Det betyder også, at han fik opbakning for mange virkelig gakkede mennesker, som købte ind på teorier om farlige vacciner. Og det er jo faktisk vist, at vaccinerne i nogle tilfælde godt kan give sådan noget hjertebetændelse. Noget. Nå, okay. World Economic Forum som, so, forum som og den slags, og her har Lars Bøge i hvert fald ikke formuleret sig på en, måde, på en måde, så han skubbede den gruppe fra sig, siger Joachim B. Olsen. BT har forsøgt at kontakte Lars Bøge for en kommentar, men det ikke lykkes øh, inden for deadline. Okay, det var hele artiklen, og nu giver jeg mit bud på, hvad, der, hvad, jeg lige har læst, og det gjorde jeg også, mens jeg læste op. Jeg ved godt, det var lidt unfair. Mit bud, det er, at han jo ikke siger noget, der er konspirationsteoretisk. Han siger, at de er inspireret, altså danske politikere er påvirket og inspireret af World Economic Forum, og det er jo korrekt. Vi har jo set øh, vores allesammens gode øh, i da augen skrive den her øh, sikkert ghost ting om, at øh, vi, vi ejer ikke noget, og vi er glade, sådan noget med, at der er folk, der holder møde i hendes stue, når hun ikke selv lige er der, og sådan noget. Det er World Economic Forum, der har sat det i værk, og det er igennem dem, det er kommet som outlet. Og han siger også, at. at øh, verdens er inspireret af World Economic Forum? Ja, selvfølgelig er det da det. De tager der ned hvert år til Davos, og i nogle tilfælde også underskriver samarbejdsaftaler med World Economic Forum, så selvfølgelig er de da inspireret af de ting, der kommer dernede fra. Så jeg mener ikke, at han har sagt noget som helst forkert, men jeg mener modtagelsen fra mainstream Danmark, altså Joachim B. Olsen, hvis han er overhovedet mainstream, i det her tilfælde er han, øhm, og den her professor i statskundskab, de er fuldstændig misforstår det, og de hører, hvad Lars Bøge siger, som fanden læser Bibelen, øh, fordi han er inde på noget rigtigt. Efter min mening, det er nogle politiske globalister, der godt vil påvirke verden i en politisk øh, sådan verdensregeringsagtig retning. Du siger en masse buzzwords, som ja. er så rigtig Alex Jones. Nej, men the, the, globalists the globalists are globalister, de er, de er globalister. Det har en, <laughs> yeah. Ordet har en definition, og de, de passer ind i den, den definition. Så Øhm, The frogs are gay! The frogs are gay! Ja, præcis. Øh, men jeg mener, han har færdig noget, og jeg mener, at kritikken af ham er overhovedet ikke på sin plads. Go, Alex. Øh, okay, må jeg spørge dig på den her måde? Så, hvis, så, jeg tror, det som... Øh, som, som øh, måske også prøver lidt at referere til, men han, jeg synes ikke, han siger det særligt godt, fordi han siger at noget, der er halvt er rigtigt, og noget, der er helt forkert. Men hvis nu, at, hvis nu vi ser på de forskellige Steder, hvor politikere mødes. Lad os prøve at tage den europæiske union, og så tager mm. vi World Economic Forum. Mm. Hvilken af de to har den største øh, magt? Jamen selvfølgelig har World Economic Forum ikke nogen direkte politisk ah, nej, magt. Nej, nu, nu tager vi bare de to. Hvem, hvem er størst? Hvem har den største indflydelse? Så lad os sige det. World Economic Forum eller den europæiske union. Hvem har den største indflydelse på dit liv i Danmark? Jamen, fordi at øh, altså, EU har lovgivningsmagt, og ting, der bliver implementeret i Danmark, har de jo størst indflydelse i lovgivningsmagten. Men når vi bevæger os over på idefronten, mm. altså hvordan skal verden se ud om, om, om 20 år, om 40 år, så mener jeg, at World Economic Forum har en lige så stor påvirkningsmæssig magt, som EU har, fordi de i den grad ikke er et værdineutralt fællesskab. Lige så de, stor? De har... Fordi de taler om visioner for fremtiden? Ja. De har nogle klare, teknokratiske, globalistiske visioner for fremtiden, og de får meget rige mennesker og meget magtfulde politikere til at komme ned og høre på deres vision om fremtiden. De har en kæmpe mæssig magt. Man kan ikke bare sige, at fordi man ikke har direkte politisk lovgivningsmæssig magt, så har man ikke nogen magt. De er en tænketank, og de har de her magtfulde menneskers øre. Hvem har mest magt? i verden? Er det NATO eller World Economic Forum? Jamen igen, World Economic Forum øh, råder ikke over divisioner med, med, med kampvogne, men World Economic Forum råder over, at de har adgang til at sige nogle ting til verdens magthaver og påvirke deres tænkemåde, så de har en anden magt, men de har en stor magt, og de kan ikke sammenlignes med NATO, men World Economic Forum, har en idemæssig magt, det er jo idéer, der skaber vores fremtid, det er jo idéer, der skaber politik, og de har en masse idéer, som de kan fylde ind i hovedet, på politikere, og på magtfulde mennesker. Så det jeg hører dig sige, det er at, EU kan lave, Lovgivning. Lovgivning. Og, og NATO og, kan lave panserdivisioner. Og trække penge ud af landet. Alle mulige ting. Og, og NATO kan, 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 kan lave krig og sådan noget. Mm. Og at World Economic Forum kan være et netværksmøde. World Economic Forum kan være dem, der påvirker politikerne, der bliver ført i NATO eller i EU. Det er jo sådan et trin ovenpå i pyramiden. Pyramiden. Mm. Hvor det er dem, der formulerer politikerne, de, øh, det er dem, der har idéerne, og det er dem, der kan påvirke dem, der sidder i EU, der sidder i NATO. Så jeg kan godt se på dig, at du synes, at det er, oh det er bare et netværksmøde, men det er ikke bare et netværksmøde. Det her er et møde for folk, der ikke er liberale, der ikke går ind for frie markeder og, og øh, individuelle frihedsrettigheder. Og de kan så påvirke de mennesker, som du sidder sådan, og gør lidt grin med mig og siger, at de her er jo meget mere magtfulde. Ja, men... Det, der kan være meget magtfuldt også, det er at kunne påvirke de magtfulde mennesker, og det gør World Economic Forum. Jeg har et lille videoklip til dig, vi, Skal vi kan se. se. Øh. Lad os lige prøve at køre den her lidt videre, bare for fordi ja. så, så, så ryger vi ud af, af, af tangenten lidt før, jeg er lige klar til det. Mm -hmm. Så du, du siger, at jeg gør lidt grimere. Jeg gør egentlig ikke Jeg prøver at skære det ud for folk, som ser det med, for at, prøve at, for at prøve at illustrere min pointe. Jeg synes, du har helt klart illustreret din pointe, og jeg forstår godt, hvad det er, du siger. Det er... I, i dit syn der er World Economic Forum et sted hvor at man er med til at øh, visionere at skabe øh, fremtiden som en fremtid du ikke er enig i en, en uliberal fremtid ja. som, øh, som, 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 som du tænker er dårlig Og en fremtid som, som jeg man, heller ikke vil synes var god hvor man ikke ejer noget nej, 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 og hvor man øh, og den artikel bla, bla. er en enkeltstående artikel som Ida augen skrev 2014 så det, jeg ved ikke helt om vi stadigvæk kan holde fast i den. men fair nok det jeg prøver at gøre her det er bare at sige der sidder rigtig mange mennesker og lytter til, hvad Lars Bøge-Mathiesen siger, Lars Krav Andersen siger, mange folk. Øh, og, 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 og måden, at det kan tolkes på, det som du siger nu, du mm. godt, du understreger, at den ikke sidder med en eller anden magisk ring og laver stempler og sådan noget, men mange vil stadigvæk tænke på det som sådan en slags Epstein Island, at så mødes eliten, du ved, de onde. Eliten mm. mødes, og, og, og så, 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 så pynser de på, hvad fremtiden kan, kan bringe, og hvordan at man kan... Øh, kan, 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 kan styre pøblen, og vi er pøblen, ved de, vi, vi Og det, det er ikke sådan, jeg ser det. Jeg ser det som en mulighed for politikere og erhvervsmænd og en masse andre folk til at snakke sammen. Og ja, det er klart, at de vil snakke om fremtid. Der er ikke nogen tvivl om, at de vil snakke om fremtid. Men jeg er helt overbevist om, at der er mange andre organisationer. Der er mange andre. Øh, som der vil kunne påvirke ens liv meget mere End hvad de gør på World Economic Forum Men jeg forstår godt at det er det som man er bange for Men jeg siger bare til folk der lytter med Der er ikke en Epstein Island Der er ikke noget sådan stort Det er rimelig meget åbent og man kan læse om det på nettet Og det står sådan set sort på hvidt mm -hmm. Og det er nogle fucked up tanker Meget af det der står sort på hvidt Men det er ikke ens betydende med Nej. At det er, det er Og nu snakker vi om du ved pyramiden er på toppen Jeg ser det ikke som nogen der står på toppen Jeg ser det som en af, af byggeklodserne der ligger til at pyramiden, at der er andre folk, der kan sidde på toppen. Jamen, det kommer an på, hvad man ser på toppen, og man ser, om det er idéerne, der, der strømmer ned Jamen, der og bliver det, til magt, eller det er magt, der Schwab bliver er, til i, er ham, der ideer. ligesom styrer, du ved, uh, controlling all, du Jamen, det er fordi, at det, det, det er jo og et, og det er det jo det, ikke. Et, nej, men det kunne sige, det er det næste held for World Economic Forum, at de får folk til at tro det om dem, fordi det er jo ikke så mekanistisk, at, at han sender breve til folk øh, hver uge med, hvad de skal gøre i deres respektive regeringer. Det er jo ikke sådan, det virker. Det, på, det, det er et påvirkningsmøde, og jeg kan godt at vide hvordan øh, mainstream vil se på på sagerne, hvis lad os sige at der fandtes en gigantisk stor tænketank, ligesom World Economic Forum, der så var øh, øh, der var sådan lidt lidt højorienteret eller meget højorienteret inspireret, der sådan lagede lidt med sådan nogle nazistiske tanker, der sådan lidt med at, øh, at at raserne var var forskellige og sådan nogle ting, hvad nu hvis det var sådan et slags fællesskab som Øh, verdens politikere, de mødtes til hvert år, så tror jeg ikke, vi kunne se inde på, at de vil blive kritiseret for at tage ned og blive påvirket til at blive nogle onde nazister. Øh, så det har rigtig meget at gøre med, at mainstream-pressen mainstream i virkeligheden er ret enige med de ting, som, øh, som WEF mener. Og de er jo ikke et værdifrit fællesskab. De har selv mening om tingene. De laver selv sådan nogle øh, workshops, hvor de har en helt bestemt retning i forhold til hvor de gerne vil forme idéerne. Så det er jo kun fordi, at deres idéer er noget, som mainstreamen sådan egentlig har lidt sympati med, at de får sådan en, en blid behandling, hvis det var idéer, som jeg abonnerer på. Nu bruger jeg ikke det nazistiske eksempel, men sådan mm -hmm. lidt anarkokapitalistisk. Staterne skal være mindre, velfærdsstaterne skal afmonteres. Hvis det var det, som politikerne tog ned og talte om en gang om året, så vil, altså, verden vil jo styrt sammen nærmest i, øh, i, i, i kritik for, hvordan kunne de deltage i det her, altså det er jo helt absurd, men når de deltager i sådan noget globalistisk fis her, jamen så er det bare, åh, men det er, de snakker bare lidt sammen. Og man kan gå ind på øh, weforum.org-partners, og så kan man se hele listen over dem, så det er partners som eksempelvis øh, Cloudflare, som øh, sender trafik øh, via nettet, det er folk som... Mærsk-Møller, øh, øh, organisationen øh, Danfoss, det er ma masse af de her forskellige organisationer, som øh, mødes Deutsche Bank, øh, Deutsche Post, øh, aligevel, de, og, og så kan man så som i min, øh, det ved jeg ikke om du vil kalde det pragmatisk, men jeg vil kalde det pragmatisk, når jeg prøver at se på det for din side, prøver at se på det fra den ufarlige side, og jeg så hører, at det er uliberalt det der sker dernede at de vil tage menneskers frihed fra hinanden. Der er med hvor mange kapitalister, der sidder dernede. Jamen, vi har talt om det her før i vores afsnit om The Great Reset, og der er flere slags kapitalister. De her mennesker er crony-kapitalister. Altså, det er statskapitalister, der kan se en gigantisk fordel i at kunne påvirke de politiske magthavere. Så det at være kapitalist i et meget stort virksomhed, det er ikke sådan noget med, de går sjældent ind for de meget store frimarkedsagtige tanker. De vil gerne have lovgivningsmagten til at være stærk og kunne, sætte nogle, og, og, kunne påvirkes af dem, så de kan sætte en kæppe for deres eventuelle konkurrenter. Der, der er der kæmpe virksomheder, der har der de har jo kæmpe juridiske afdelinger. De vil gerne have, at de bliver stillet forhindringer i vejen. Et forindre, forhindringer, som de selv sådan kan skrive. Det, der er jo set i mange tilfælde, hvor at det egentlig er de store aktører på forskellige områder, der nærmest skriver reguleringen på eget område. Øhm, så det har de da en kæmpe fordel af sig, bare fordi at det er øh, virksomheder, der lige nu fungerer, og jeg vil ikke engang sige nærmest, de fungerer på markedsvilkår i dag, de fungerer også på kapitalistiske vilkår, men de her mennesker, det er jo dem, som i dagken egentlig skriver om, når hun siger, at vi ikke ejer noget, fordi hvem kommer så til at eje det? I sin otte år artikel. Ja, men det gælder stadigvæk, fordi dem, der så kommer til at eje det, det er de her mennesker, du sidder og kigger på på den her liste. Kapitalister og kronikapitalister kapitalister er ikke det samme. Det her, de er så store, så magtfulde, at de ser en gigantisk fordel i at have et surør, eller et, det modsatte, en påvirkningslinje øh, ned i lovgivningen. Så selvfølgelig er de der med her, og selvfølgelig er deres deltagelse ikke et bevis for, at de bare er kapitalister, og det er ufarligt, det hele. Når store industrimagnater, de ses sammen med politikere, så skal vi ikke sige, nej, det er da godt, de vender. Så skal vi sige, holy fuck, nej, det her, det går helt galt. He's turning the frogs gay! <laughs> <laughs> nej, det er ikke det, jeg siger. <laughs> nej, men lad, lad, lad se videoen, du kan vil vise. Så øh, nu har vi lavet hver vores pointer, så må så må folk sådan set, øh, det, er, øh, det er Claus Schwab selv, der taler om sin indflydelse ja, igennem, øh, igennem øh, sit forum. Og hvor gammel er When videoen? Name. Øh, videoen er mm. 8, 8, 8 måneder siden. Det er bare meget gammel. ud. ligner sådan en øh, lokal-TV. Du kan se, han stadigvæk ligner en, der er over 90 Nå, vi kører den. Ja, det, det hmm. har han gjort meget. When år. I mention our names, like Mrs. Merkel, uh, even uh, Vladimir Putin and so on. They all have been young global leaders of the World Economic Forum. Mm -hmm. But um, what we are very proud of now is the young generation, like uh, Prime Minister Trudeau, um, President of, of Argentina, and so on, that we penetrate the cabinets. So. We penetrate the cabinet. Hans eget syn på det, det er, at folk, der har været nede hos ham i Davos og blevet Young Global Leaders i World Economic Forum, når de kommer tilbage til deres egne landes øh, nationale regeringer, så har de penetreret deres kabinetter, altså kabinetter som i parlamenter. Så han, lyt der til manden, hvad okay, han selv, men, men, men hvad det han selv er bare, siger. Men det er så meget. Okay, vi, vi kører det videre. <laughs> Sæt Jeg var sådan en reception for Prime Minister and i would know that half of this cabinet, or even more half of uh, half of this cabinet, are for our uh, actually young global leaders of the world economic right. forum. du Lars, nu har du... Uh, du Nå. har, vent, vent, du har omvendt mig nu. Jeg, ja, tror, jamen, jeg på, tror, jeg, tror, jeg, tror ikke, det jeg Jeg omvende. tror på, the lizard people are coming! Prøv at høre, er jeg har ikke... det sådan lidt. Lad os nu okay. sige, at du har været inde i... Uh, du har været uh, udvekslingsstudent mm. igennem Rotary er der en af de der udvekslingsnetværks ja. der hedder. Der vil de også sidde i ledelsen hos Rotary, og så sige, at vi har haft. Øh, nu ved jeg ikke om Barack Obama har været med, men nogle af de her sådan, du ved, nogle af de store navne der har været med mm -hmm. i Rotary, og det vil de bryde sig på, de vil være stolte over det, vil sige, vi har øh, været med til at påvirke. Og det er der jo ikke nogen tvivl om, at World Economic Forum har, men det betyder bare ikke, at det er sådan en en sødu regering der ligger og ulmer under overfladen men det har som jeg jo trækker heller ikke alle Nej, og det, det har det Lars Bøge heller ikke så det er det det signal sagt. som folk får jo Jamen altså. jeg, kan, jeg, jeg, jeg kan styre hvad jeg selv siger jeg kan ikke styre hvad folk forstår og det kan Lars Bøje heller ikke så det er som om at man har at man har sådan lidt fra din uh, dit hold og fra uh, Jørgen Olsen og resten af mainstream i den her sammenhæng besluttet sig for at folk der mener at World Economic Forum er et uliberalt problem der påvirker der er rigtig effektiv til at påvirke verdens magthavere, politiske magthæver, industri industrimoguler øhm, og sådan noget. Man har allerede besluttet sig for, at det er bare, at, at man er skør. Det er, the frogs are gay, og the lizard people are coming. Så hvis man helt sandroligt bare sidder og tager synes, alle I... mulige ting frem, jeg vil godt tale færdigt, alle mulige ting frem, der viser, at det peger i en retning af, at de påvirker folk til en meget, meget illiberal fremtid, jamen så er man skør. Og det er man ikke. Og det skal nok vise sig, ligesom med normstormerne, som vi talte om før, at der går et stykke tid, hvor at først er, ah, det, det kan ikke og det er nok meget godt og sådan noget. På et eller andet tidspunkt, så skifter det, og så siger man, ja, jeg har da også egentlig hele tiden syntes, at det her det var et mærkeligt, mærkeligt fællesskab, og vi bør se ned på at forbyde danske politikere at tage ned til Davos og blive påvirket i forhold til at egentlig skade danskernes frihedsrettigheder. Det kunne jeg godt forestille mig, eller det håber jeg, Øh, vil være noget, der sker om få år, hvor World Economic Forum er blevet et slags bandeord. Og jeg synes, det er ved at ske, og jeg glæder mig til, at det sker, fordi det er at bekæmpe uliberale, øh, totalitære strømninger. Okay, jeg tror, det handler om tolkning, og vi tolker det meget forskelligt. Øh, jeg er enig i, at meget af det, der står på deres hjemmeside, det er øh, skidt for andre mennesker. Hmm. Men jeg tolker ikke deres, øh, deres øh, fælles vision, som beskrevet i Ida Augens øh, blok opslag fra 2014, som en direkte trussel. Og det er der, hvor du tolker det som direkte trussel. Jeg tolker mm. det ikke som direkte trussel. Jamen, det er jo ikke en direkte trussel, sådan at han sidder og udkommer der de panserdivisionerne, ser at vi alle sammen skal eje ingenting, men set isoleret set, så er det jo bare endnu en, øh, en, en søm i likisten af, kan man sige, bevismateriale på, at World Economic Forum har nogle meget, meget skidte idéer, og når mennesker med meget, meget skidte idéer knupper skuldre med alle verdens magthavere, så bør vi være bekymrede. Det er det, jeg siger, og det mener jeg er øh, helt roligt sandroligt at sige, og ikke turning the frogs gay-agtigt. Når, når dårlige mennesker taler med verdens magthavere. Så er det at vi skal være bekymrede. Okay, så lad os lad os lige prøve øh, bare lige, jeg vil gerne bare lige ind over artiklen. Jeg har et kommentar til to øh, citater. Lars Bøge, han siger jeg tror at de parenthesis World Economic Forum grundlæggende har indflydelse på dansker, danske, hvordan de, danskerne, hvordan de ser samfundet og hvor de ser samfundet rykke hen. Der er jeg enig med Lars med Mathisen. Selvfølgelig har de en indflydelse. Mm -hmm. Jeg er med på, at der er en indflydelse. Ingen, no doubt about it. Der er også en indflydelse på. Øh, at, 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 alting giver jo en indflydelse. Altså det, men det er igen, jeg ser det ud fra et, lad os nu sige, at, at folk. Øh, øh, lad os sige, der er en eller anden amerikansk præsident, der døder alle verdenslederne samles for, at den amerikanske præsident skal begraves. Mm -hmm. Så er der også en indflydelse, når at uh, selfie-dronningen sidder ved siden af Barack Obama. Eller hvad det nu er. Et eller andet. Altså, alting har en indflydelse. Uh, så jeg er ikke uenig med det, Lars Bøge siger. Der er en indflydelse. Jeg er uenig i, hvordan man tolker indflydelsen. Så er nummer to ting her, ja. som vi også bare lige vil komme til at på. Øh, uh, Jørgen Bølsen, siger, uh, da jeg hørte det, tænkte jeg, at det var gak. det var tosset simpelthen. Ja, der er der nogle magtfulde mennesker, der mødes, og det er elitært. Man kan kritisere det for alt muligt, men at sige, at de bestemmer alt muligt, er tossesnak. Der er jeg halvt enig, halvt uenig. Øh, han siger jo, at det, det er magtfulde mennesker, der mødes. Det er elitært. Øh, men øh, man kan kritisere det for alt muligt, men at sige, at de bestemmer alt muligt, er tossesnak. Ja, de bestemmer jo igen. Jeg er enig. Der er øh, noget indflydelse, men jeg er bare ikke enig i, hvor I... Øh, at se. Nu, nu, nu tror folk, at vi er med eller andet. hvorhenne i pyramiden er indflydelsen, den ligger henne. Om det ligger i toppen, eller om det ligger i bunden, eller om det bare er en af stenene, øh, der fører op til. Og, og der tror jeg ikke, at vi nogensinde kommer til at blive helt enige. Men jeg vil gerne spørge dig om en ting. Ja. Hvad er deres indgå? Um, der, World Economic Forum's end goal, hvis jeg overhovedet kan tale om sådan noget, det er i hvert fald en verden, der er mere styret oppefra, og en verden, der er mindre, mindre styret nedefra. Altså øh, en klassisk liberal persons syn på økonomien er, at det er noget, der vokser nedefra som et aggregat af alle vores handlinger. Altså vi handler sammen, vi handler med vores øh, vores patreons, og de giver os penge, og i, i det store spil med alle folks øh, interaktioner, der opstår økonomien. Sådan ser World Economic Forum ikke helt på det. De ser at økonomien øh, sker oppefra ved at der bliver skabt nogle store, dygtige institutioner, der dirigerer hvor økonomien skal hen, hvad vi alle sammen skal gøre, om vi skal have vindmøller eller vi skal have atomkraftværker og sådan noget så. For dem sker tingene oppefra, for os liberale, decentrale mennesker sker tingene nedefra. Så deres vision deres, den vej, de gerne vil gå, det er at få verden til at ligne deres vision mere, altså at det er verdens regeringer, der bestemmer mere, det er måske også noget, der kommer til at ligne mere verdens regering, der bestemmer mere, altså EU kommer til at bestemme mere, øh, og det er det er en verden, hvor tingene de bliver dirigeret af kloge mennesker med PHD'er, og det er ikke et sted, hvor ting sker spontant på markedet i forhold til trial and error og alle de her gode markedsmekanismer. Så jeg vil ikke sige, at de har et end goal, men de har en retning, og retningen er, at vi skal styres af de kloge, de magtfulde, dem der har ressourcerne, og det er de mennesker, der er bedst til at vide, hvordan verden skal virke. Jeg tror, vi øh, kan måske runde ned med at sige, at vi tolker det forskelligt. Øh, jeg er mere optimistisk, og du er mere øh, realistisk, ud fra dit syn i hvert fald. Jeg ved ikke helt, hvordan vi skal prøve at runde af, men i hvert fald, det er to forskellige øh, holdninger, og, og jeg synes jo, at, øh, at det bedste, man kan gøre som lytter, hvis man er interesseret i World Economic Forum, er kun at altså læse op om det, og så kan man sige, jamen... Øh, hvor, er det realistisk at det bliver som de beskriver øh, og det, håber ja, jeg, det, håber jeg, det håber jeg da heller ikke at det er realistisk men det er den vej de gerne vil have det til at gå ellers så skriver de det er jo, jo ikke. Så skriver del de del er nok jo. ikke de ting ja, ja, det er jeg jo enig i jeg kan godt se at det der står på siden sort på hvidt er det der står på siden sort på hvidt jeg tror bare at øhm, indflydelsen og tolkningen er der hvor vi er uenige ja det er nok den bedste måde at lugte på <laughs> Hvad har vi ellers på programmet, Lars? Ja, men vi har forskellige andre ting. Vi har jo noget med noget øh, voldtægtsbestemmelser, øh, ja. der er blevet ændret for ikke så lang tid siden. Og øh, der var nogen af os, og garanteret også i den her podcast, der var sådan en lille bit smule nervøse for, øh, hvordan det... Alle, alle bortset fra øh, kan du huske den gang Nick Hækkerup gik ud sammen med øh, Ham i kørestolen, hvad den hedder? Han hedder øh... Æh, Christian Hægård. Christian, Hægård, Christian Hægård, Ja, og Christian Hikkerup ruller ud og så bagefter så siger jeg er helt øh, stolt over det vi har gjort her. Vi har sådan <laughs> lidt bro, du ved. Alvestan var en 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 så god makker. Skal vi prøve at tage først kommentaren fra Amalie Lyne fra Berlingske og så hoppe ind i artiklen? Uh, skal vi, mener du på LinkedIn, eller mener du fra Berlingske? Mener fra LinkedIn. Ja, det kan vi godt. Vi, vi kan også godt tage fra artiklen. Det er op til dig. Det, den ene er bare lidt kortere end den anden. Hvad er kortest der? Nej, den er sgu her. Det, det korteste er kortest af LinkedIn. Lad os, lad os, se. Du, er, du er ham, der læser op for dværgene. Amalie, hun skriver, Amalie Lyne fra Berlings, hun har skrevet en artikel øh, til Berlingstiden, og den kommenterer hun så på her, som også giver lidt en opsummering af, hvad artiklen er, den er lidt lang artikel, så nu tager vi den herfra. Hun siger, at to år er der gået, siden den såkaldte samtykkelov blev vedtaget, og vi kan nu begynde at se konsekvenserne. Eksperterne er enige om, at nye lov har ført til flere sager og flere doms, øh, domfældelser, øh, og den bekymring for mændenes retssikkerhed, som mange juridiske eksperter havde før lovens vedtagelse, viser sig nu desværre at være berettiget. Der er flere påstand mod påstandssager om mænd er blevet dømt øh, uden skyggen af objektive beviser, kun på baggrund af kvindens forklaring. Samtykkeloven blev vedtaget efter en lang og følelsesladet debat, hvor i der blev lavet en meget betænkelig kobling i forhold til antallet af voldtægter og voldtægtsforsøg øh, sker der med og voldtægtsforsøg, der sker med meget få domfældelser, og derfor må vi gøre noget, så vi kan fordømme nogle flere mænd. Det første er fuldstændig korrekt. Man må formode, at mange voldtægtsmænd går fri. Og det er naturligvis en frygtelig situation for ofrene. Men alle problemer kan ikke løses. Og det her er et uløseligt problem. For der er en rigtig god grund til, at så få mænd bliver dømt. I de fleste sager er det meget svært at bevise, at der er fundet en voldtægt sted. Og vi kan jo ikke dømme folk uden beviser. For så er risikoen for justitsmord højt og at begå justitsmord er noget af det aller værste, en stat kan gøre mod sin egen borger. Daniel Ahmad, en ung mand, der blev uskyldigt dømt og nåede at sidde syv måneder i fængsel, spurgte undervejs i sit forløb flere gange politibetjentene, om de kunne fortælle ham, hvad han skulle have gjort anderledes de to aftener, han havde sex med kvinderne, for at det ikke var en voldtægt. Svarene var meget ens og meget nedslående. Det er en gråzone. Netop det forhold er et selvstændigt problem med samtykkeloven. For det er et vigtigt princip i vores straffesystem, at strafbare forhold skal være klart defineret, så man som borger ikke er i tvivl om, at man bryder loven. Samtykkeloven bygger simpelthen på en forkert præmis. Det er ikke nok at sige, tænk hvis det var din datter. Vi må også tænke, tænk hvis det var din søn. Så da de kom ud med, med, med den her lov øh, tilbage for et år siden, eller halvandet år siden, hvor meget nu er, øh, der bliver Nick Hækkerup også spurgt ind til det. Mm. Det er ham, der præsenterer det. Han er justitsminister på det tidspunkt. præsenterer øh, lovgivningen. Der står med Rosalund bag sig og Christian Hegård og, og hele, hele, hele cirkus. Øh, What a, gang. What a gang. Ja, hele, hele, hele banden bag sig. Og der bliver han også spurgt, øh, hvordan var det? Det var 19 ud af 20 eksperter, I har spurgt til råd, så sagt, <laughs> det her er en dårlig idé. Ja. Så siger Nick Hækkerup, vi lytter kun til de eksperter, som vi er enige med kommer der så akavet stillhed i 3-4 sekunder, og så kan han godt se, det var ikke det, den skulle have sagt. <laughs> eller, altså, så, men, altså, eller, ja, yeah, altså, altså så, det var et fucking meme, og det var fucking sygt i hovedet. Det og var, det, er... var meget, meget sindssygt, fordi ja, alle de juridiske eksperter, næsten alle, altså det langt overvejende flertal sagde, at det her vil være en skidt idé, altså hvor ja. man begynder at lege med bevisbyrden i forhold til, at man lige pludselig skal bevise mere, at man er uskyldig, i stedet for at anklagemyndigheden og politiet skal bevise, at man er skyldig. Øhm, så kan man jo sige øh, til, kan man sige, folk vil ændre lovens forsvar, var jo, at den nuværende, at daværende voldtægtslov heller ikke var perfekt. Der kunne man jo godt egentlig begå det, vi vil karakterisere som et voldtægt, hvis bare den anden person hverken sagde nej, eller gjorde modstand. Så hvis en mand i den gamle lovgivning øh, havde sex med en kvinde, der bare sådan øh, frøs, og bare sådan var helt øh, wide-eyed, øh, chokeret, og ikke gjorde modstand, og ikke sagde nej, så var det ikke en voldtægt. Mm. Selvom alle kunne se, at det var ikke frivilligt. Øhm, så det mange eksperter gerne ville have på det område, var jo en frivillighedslovgivning, og ikke en samtykkelovgivning. Fordi samtykkelovgivningen går over der, hvor at man skal have et aktivt samtykke, hvad det så end er, hvor en frivillig lovgivning bare vil se på, kan vi se på, om det her var frivilligt eller ufrivilligt. Og det er jo det, det egentlig handler om, når man har sex. Det er, er det frivilligt, er det ufrivilligt. Det er lige meget, man siger, man giver samtykke ved. Eller man siger, ja, jeg vil gerne have sex, gå ind og øh, på min nem idé, og så kan vi aftale det der. Altså, ja, det er jo ikke engang det, fordi så kan man jo så sige undervejs også, øh, lad os nu sige, at så, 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 så det er det jo næsten for hver handling, der foregår undervejs i forløbet, skulle jo så også give samtykkes til, fordi at der er så også folk, der er blevet dømt for. Øh, og anklaget, rigtig mange der er blevet anklaget for hvis nu at det så er at ja ja, øh, to parter er enige om at der skal ske øh, noget, men så viser det sig at der sker noget, hvor de ikke har været enige i undervejs, ja. eller hvor at man så har fortrudt det bagefter. Øh, og, og så bliver det til en voldtægt. Så det er sådan en det er og, og det er jo det, hun skriver også, at det er jo gråson, det er jo så grossond det overhovedet kan være. Men lad os bare lige huske på, altså ting regulerer, overregulerer, underregulerer sig selv hele tiden og så på et andet tidspunkt finder det sig forhåbentlig et sted, der er fornuftigt for 15. Nej. 10 år siden. Kan du huske der var noget der hed en halv voldtægt? Jeg kan ikke lige huske begrebet, nej. Okay, men der var et, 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 et det her med at hvis man hvis en mand havde drukket en kvinde, så var hun ikke bevidst og, og så voldtog hende, så var hun ikke bevidst. Det vil sige, at og så, og så, var det kun, så blev det betragtet som en Så var en, sådan hal... tilsnielse til, tilsnigelse tror jeg, det vil hedde. altså, at man har sex med en hjælpeløs person. Men så, så blev det betragtet, følge loven på det tidspunkt, som en halv voldtægt. Hvilket så også gjorde, at Straffen var det halve. Og det er jo også sindssygt. Det er jo også sindssygt. Så der kan man sige, at der har det været fuldstændig reguleret den forkerte vej. Men nu er det så... Øh, og, altså, der er det været, hvor det sådan lidt, det er gået herfra, og så, men så er det heroppe, og den skulle ligge her. Ja, så, ja, ja, præcis. Øh, jeg, jeg synes, vi kan læse lidt af ja. den øh, artikel, jeg med møje og besvær har købt mig adgang til hos, øh, hos Berlingske. Gud bedre det. Øh, den handler om det samme, og også skrevet med øh, Lyne som, øh, som øh, hvad hedder det, kommentator. Ja. Hun skriver til en gymnasiefest, tager en 17-årig pige sin klassekammerat i hånden og hiver ham ind på et toilet, hvilket flere vidne bekræfter. Altså en pige tager en dreng i hånden og hiver ham ind på et toilet. Ja. Dagen efter anmelder pigen den 16-årige dreng for voldtægt. Han nægter, men retten finder pigens forklaring troværdig, og han bliver dømt. Der er ikke andre beviser end de to menneskers respektive forklaringer. Det er forsvarsadvokat Julius Stage, som i Berlinske's podcast Pilestrædet fortæller om sagen. Øhm, så det er bare et eksempel på her, altså. Det er ord mod ord. Der er ikke nogen skader på kvinden. Man kan se, at kvinden selv har deltaget, i hvert fald i et første del, i at hive en person ind på et toilet. Og så er det bare nok for hende at sige, at han voldtog mig. Og så er det en voldtægt. Kan du huske enhedslæstens kokainfest øh, med hende, øh, deres oh, ja. miljøborgmester? Og hvad er det? Øh, hvad hun hedder? Hun, det var hende, der arbejdede sort, mens hun fik løn fra borgerrepræsentationen. Ja, ja. altså, hvis man prøver at læse op på den sag, så er det også noget med, at... Jeg tror... Hvis jeg husker helt rigtigt, så var det sådan, at der havde ligget... De havde vist angiveligt taget en hel masse stoffer. Øh, og, øh, og så havde hende, øh, miljøborgmesteren, ligget en seng sammen med en dyv, der havde ligget en anden kvinde også. Og hun havde så set med ham, dyvden, men han havde så åbenbart øh, var begyndt at have kysset og rørt ved hinanden med hende, øh, den anden pige, som så øh, angiveligt, at de så har, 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 har knaldet, Øh, imens at hende miljøborgmesteren er vågen og ligger og kigger på, eller hører, hører <laughs> hvad der foregår, eller sådan noget. Det var også frygteligt at have en person fra enhedslisten til at ligge og kigge på, man De var alle sammen fra enhedslisten. Oh, øh, ja. Så, så det, det er jo nok gået ind. Og det var også sådan en, hvor at det, jamen, du ved, en fucking weird situation. Altså, hvem fanden, du ved, er... Hvem? Der er to mennesker, der ved, hvad det er, der foregår. Ja. Øh, og så er der selvfølgelig vidner, der kan have været med, og som der kan sige, nej, jo, men det, der er blevet lagt op til, er, at... Øh, det, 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 men det er fucking svært. Altså, og det, er, det burde være ud fra frivillighed og ikke ud fra... Ja, og, og man kan se i den her artikel, der er sådan en lille statistik her. Sidste år faldt der 157 domme for voldtægt. I 2019-2021 faldt der henholdsvis 94, øh, 111 og 109 domme. Så det er altså en markant stigning, der er kommet nu. Og så ved man så ikke helt 100 går jeg ud fra, om det er på grund af ændringen af loven. Måske gør man, ja, jeg er ikke klar over det. Men man har jo bare som politi politisk projekt at man godt vil have dømt flere mænd for voldtægt. Lige meget om ens retssikkerhed og om vestlige retsprincipper som uskyldighedsformodningen og krav om, at der skal være beviser for lovovertrædelsen, det har man set bort fra, fordi man har jo det her projekt, der hedder, at mænd skal bare dømmes for flere voldtægter. Og det er også, at det er jo en katastrofe for retssikkerheden. Specielt for mænd. Det er en kæmpe katastrofe. Og det er jo også, det er også i forhold til, at man er jo ikke nødvendigvis. Det, der skal bare spredes et rygte. Altså, det, det er ikke så meget, det handler ikke så meget om, at du, du, du behøver ikke at blive dømt. Altså, du behøver ikke at blive dømt, før at du uh, er fucked. Lad os tage et eksempel. Nu ved jeg ikke, uh, om det helt er proportionelt, og det helt giver mening, men vi har Justin Roiland fra Rick and Morty. Han er blevet uh, anklaget, for ja. ting, han formodentlig har gjort. Lad os bare være helt ærlige og sige det, som det er. Altså, uh, han, han har formodentlig skrevet til nogle piger, der var alt for unge, og... Hvis nok også haft en eller anden form for øh, øh, noget, noget fysisk øh, compilation med en kæreste. Men han er ikke blevet dømt endnu. Og der man med det samme været ude, og alle øh, kendte mennesker har taget afstand. Og, nej, nej, jeg, jeg kunne aldrig lide ham alligevel. og øh, Han er blevet øh, opsagt fra Dort Swim, og nu skal de have øh, Ellen Page skal så spille. Øh, og Rick and Morty i stedet. Joke, skal jeg have. Jeg troede, <laughs> da du sagde det. det til mig til at starte med, tænker jeg verden er skør, så ja. Det skal uh, sgu nok passe. Nej, nej, nej. Det er ikke... Det er Ezra Miller, der skal spille... Øh, mm. Stemmerne. Ja, han skal lave stemmerne. Nej, det skal han ikke. Øh, men, men der, der mener bare, at der burde man sætte lortet på pause. Nu ved jeg godt, det er en ekstraordinær situation, og Hollywood og alt muligt, og det er noget helt andet end at, at, at ham øh, fra gymnasiefesten der. Det er noget helt andet, der med på. Men jeg mener bare, at der burde man i stedet for at gå ud og så hvorfor ikke bare fucking sætte lortet på pause, for det kan jo være, ligesom Johnny Depp, man havde også Johnny Depp, alle havde Johnny Depp, han var en værre idiot, og forfærdelig uh, house, uh, hvad hedder det, wife beat og alt muligt, kom hele mulvitten op, og man så, uh, ja han, han er tydeligvis, uh, måske grænsen kan man vel kalde ham til, til alkoholiker og narkoman, eller sådan et eller andet i hvert fald, mm -hmm. uh, og, og, men, men hvad der var endnu værre, ja jeg vil, hvad jeg siger dem det, der gør det godt ud over ham selv, mere eller mindre, men, men hvad der var endnu værre, var sgu da, at uh, Amber Heard, uh, hun var Altså skrubbskør. Øhm. Og så ændrede det sig jo så også, men der var lige fire år eller sådan noget, hvor alle folk tænkte, Johnny Depp, han er en øh, værd idiot. Og nu, nu har det ændret sig, nu er det sådan lidt, ja okay, Johnny Depp, han er, han er en rockstjerne, tænker folk så i stedet. Spiller med Jeff, ja, det gør han så ikke længere, men du ved, øh, og der er det samme med, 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 med Justin Rowland. nu er mit indtryk ikke helt, at det kommer til at gå på samme måde, men, men jeg synes ikke, at man skal være skyldig, før man er blevet dømt. Det er egentlig det, jeg prøver at komme frem til. Jeg er fuldstændig enig. Og Men altså, i fremtiden, hver gang, at du som mand har sex med en kvinde, og I bagefter bliver I uenige om, om det var voldtægt eller ej, så kan det godt have været voldtægt. Nej, nej, så er det voldtægt, Lars. Ja, det kommer nok ikke... Altså, alle sager jo lidt forskellige, men det er i hvert fald, der er en stor, stor sandsynlighed for, selvom der ikke er nogen beviser, at hvis den ene siger det ene, og den anden siger det andet, så er det voldtægt. Medmindre der har været vidner op til og sådan noget, men... Det var der også, Det var der jo her, der, havde, der, var folk, der havde set den 17-årige pige trække den 16-årige dreng ind på toilettet. Og det var der folk, der havde set, men alligevel bliver han dømt for voldtægt. Og kan det have været voldtægt? Mul muligvis. muligvis. Vi ved nu, det nu, ikke. Nu, nu, nu. kan, jeg have, øh, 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 altså, kan jeg have begået kriminalitet i går? Ja, muligvis. Men altså, det skal lige bevises først. Det skal nemlig lige bevises først. Men jeg har snakket meget med, øh, med sådan kammerater om det her. Sådan kammerater, som er sådan tinter, tinter aktiv og sådan noget. Sort bælte tinter. Sort bælte i som siger, at øh, der bliver taget screenshots af alle beskeder, hvis eller når det sker. Fordi at folk har en formodning om, at det er noget, der godt kunne gå hen og ske. Så der bliver lagt op fra start af på tekstbeskeder. Øh, er, er sådan, du ved, at det er meget implicit, at når man så mødes øh, hjemme hos en til et eller andet, så. at så er det også det, der skal ske. Fordi så er der tekstbeskeder til, det, der ligesom kan bevise ens øh, uh, altså, Jeg har en kammerat, som der slet ikke vil gå i byen og score, fordi han siger, jamen, hvor, hvor beviser materialet så? Ja, præcis. Hvad kan han så gøre? Og, og, jeg tror, altså jeg vil da næsten opfordre unge mænd med, med det her, den her slags liv, altså det her lidt tinder liv. Øh, og det tror jeg også kommer til at ske, fordi de ved jo, altså folk er jo ikke dumme. De vil jo optage i hvert fald på lyd, den seksuelle handling, de har sammen med kvinden nu. Tror du det? Ja, det tror jeg. Og jeg kan godt forstå, hvorfor de vil det. Når man siger... Nå, okay, men det er ja. også ulovligt. Øh, ja, det er det. Øhm, og, og er det også ulovligt at optage det, eller er det bare ulovligt at publicere det? Jeg kan ikke forestille jeg, mig, at vi kunne gøre det. Det er i hvert fald uden... 100% ulovligt at, at publicere det. Men altså, det er jo bare... Øh, det er jo det, der er konsekvensen af de her ting nu. Det er, at unge mænd tænker, Fuck, fuck, fuck. Jeg er jo nødt til at kunne bevise på en eller anden måde, at jeg ikke er voldtægtsmand. Det er rigtigt. Øhm, så øh, konsekvensen er så bare, at der nok bliver måske mere hævnporno eller whatever, fordi nu okay. kan man nu kan man så forestille sig måske, at unge mænd i højere grad optager deres seksuelle handlinger i skjul, fordi de er bange for det her, og så eksisterer materialet, og så bliver det måske nok brugt på et eller andet tidspunkt. Jeg kunne ikke måske mig, nok. At det var lovligt at optage, men, men jeg kan godt men, forstå, men, det, at folk vil pointe. nok gøre det alligevel. Ja, og man kan sige, og, og jeg vil bare sige, at, at det er fucking vigtigt, at man har sit på det rene. Altså, øh, sygt fucking vigtigt. Fordi der er ikke noget, der sådan hedder... Du ved... Øh, altså, det er, du, du, der er større chance for, at du er skyldig, end at du er uskyldig, hvis der er nogen, der anklager dig for det. Kort og langt er. Så altså, hvis det er, at man har hvad hedder det, Tinder, øh, kopier hele det lort der. Altså, okay. øh, få, få det ned. Og hvis det er, at der er blevet skrevet øh, tekstbeskeder over... Øh, en eller anden beskedstjeneste, hvor det kan slettes igen, så fucking kopier det. Altså, så det ligger der. Så der ligesom ligger en eller anden form for, du ved, noget rigtigt. Øhm. Ja, fordi det er en skrækkelig resttilstand, vi har opnået nu. det er det nemt. Øh, Og ja, det, det er et angreb på, på, på mænd, basalt set. Og det har været med det eksplicite formål at få flere mænd dømt, uden at have beviser for at kunne dømme dem. <tryk> og lad os bare lige sige, så konsekvensen er ikke bare, bare prøv, lad os prøve at skære det ud i pap, for jeg ved, at vi har primært unge mænd, der sidder og lytter med. Konsekvensen er ikke bare den, lad os sige, at man tager på, øh, øh, på, på øh, jeg kan ikke lige navnet på nogle netklubber i København længere, NASA findes ikke. Men lad os sige, at du er taget på NASA, den findes, lader vi ligesom om. Du er taget på NASA, og, øh, ja. og danser, øh, ser en eller anden pige i baren, og hvad så, det er meget hyggeligt, I drikker en øl, danser lidt tæt, og øh, beslutter beslutter for, hvor du er, skal vi ikke tage en taxa hjem? Jo, det skulle vi. Og øh, det er sådan set meget hyggeligt, og øh, du er en lille smule fuld, så det var ikke meget mere end syv minutter, men det var fandme syv gode minutter, og øh, det kunne noget. færre nok. Så går der lige en uge, der går måske to, der går måske en måned, der går måske tre, fire, fem, seks måneder, og så på et tidspunkt, så ligger der et brev i din indbakke øh, på, på e-boks om, at øh, du er blevet anklaget for, øh, for, for voldtægt. Den sag forsvinder jo ikke bare væk. Du, du det er jo ikke sådan. Et, nej, nej, Den ligger der stadig et år eller et halvt år eller to eller tre år. Det vil sige, at de syv minutter glade syv minutter fra NASA der, mm -hmm. de kan lige pludselig gå hen Og så fylde noget i dit liv de næste flere år. Så jeg siger bare fucking bevis materiale. Altså, det, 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 ja. Ja, man skal passe ufattelig meget på, og det kommer til at have nogle konsekvenser, som de ikke har forudset det her, fordi ja, der Og hvis der er røde flag i kvinder, så er det nok en god idé at holde sig fra Ja, hvis de er ekstra crazy, så pas på. Så pas på. Hvad har vi ellers af sager? Ja, vi har noget, der igen går lidt øh, hen i sådan noget køns øh, ja. Kan du huske Fallon Fox, øh, MMA-kæmperen, der, øh, der kæmpede mod kvinder, men egentlig var en mand, der bare identificerede sig som kvinde. Øh, Nej, Det, jeg kan huske, der var en, der kastede med øh, sådan nogle diske, som var en dude, og som så var en kvinde. Der, øh, der er alle mulige forskellige eksempler på, at øh, biologiske mænd, også efter hormonbehandlinger, har deltaget i kvindesport, og bare har udraderet deres kvindelige øh, modstandere. Øh, det er jo ikke nogen overraskelse for alle os, der har mere end 10 hjernesælger, og der ikke er et ideologisk blændet af et eller andet. At mænd, mænd og kvinder er bygget for forskelligt. Ja. Øhm, <coughs> men, men vores yndlingsperson på internettet er øh, Elon Musk og Maja kalkil -Lurensen. Okay. Okay. Øhm, hun, nu skal vi se om vi kan få... Øh... Det er jo mig, der er producer igen nu her. Whoops. Ja, producer. Sådan. Maja... Er det noget porno? Mr. Producer? Det er bare mig, der siger ting på <laughs> engelsk <laughs> nogle gange. No. Øh, er det okay. <laughs> <laughs> det er din første reference. <laughs> yeah, det er, hvis man være. siger Mr. foran et eller andet, så, så bliver det til porno ja. eller hvad. <laughs> I, I hvert fald så øh, har Maja Kjeld skrevet på øh, Twitter det her, øh, og jeg kan ikke finde det på andet end det screenshot, jeg har, så jeg ved ikke, om hun har slettet det. Nå, må jeg så høre alle de mennesker, der påstår, at transkvinder vil dominere elitesport, har det her studie? har taget det screenshot, eller nogen andre der har taget Nej, okay, så du ved, det har været på Twitter. Jeg ved, det har været på Twitter. Jeg har selv været inde i den her tråd, jeg ved, det er sandt. Så er der nogen, der hedder Cycling Weekly, der har kommet frem med et studie, der hedder, There is currently no substantial evidence of any biological advantage for trans women competing in elite women's sports and new study finds. The Performance Advantages, bla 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 bla. Så der er altså kommet et studie ud, som vist nok er øh, betalt af nogen, der har en politisk agenda i forhold til trans øh, kvinder, øh, der gerne vil have det til at se ud som om, at, øh, at mænd og kvinder godt kan konkurrere på lige fod, fordi øh, der er ikke nogen forskel alligevel. og det har man så lavet det her studie øh, med. Og jeg var så inde og kigge på noget af selve studiet. Øhm, og det er. Det her det, det var sådan. Det, det er en tilståelse sag, hvor dumt det er. Nå. Det er, det er, som det er om der er nogen, der har øh, spildt vand ud over den. Der. Ja, der er nogen, der har. Øh, det, det er sådan en anden end mig, der har lavet den her overstregning, Men ja. Okay. Biological, biological considerations. When adjusting for height and fat-free mass, relative differences in strength between cis men and cis women largely disappear, making this critical step in conducting population-level comparisons. Um, uh, så so, det, de skriver her, det er, når man, hvis man skræller alt fedtet af kvinder, så, og, og så et, eleverer dem til samme vægt som mænd, så er der ikke store forskelle på mænd og kvinder. Det er som at sige, at været i Tanzania, det er det samme som i Danmark, når vi bare korrigerer for skydække og breddegrad. Mm. Så man tager de store forskelle, der er mellem mænd og kvinder i muskelmasse, og så siger man, når man kigger bort fra det, så er mænd og kvinder næsten ens. Men mænd og kvinder er ikke ens af den grund. Altså på, den, på samme måde, så kan man få en Fiat 127 til at være lige så hurtig som en Formel 1 racer, fordi man skal bare korrigere for hestekræfter, downforce, Øh, omdrejningsvillighed og, og moment ja, i motoren. Eller en en, en spændmaling og en Picasso-maleri. Øh, det, det er vi det bare, samme. Vi, bare vi bare korrigerer for, ja, ja. at pensel, penselstrøgen er forskellig, ja, derfor er alt en Picasso. Det er så sindssygt, at man kan påstå, at personer, der har gennemgået en mandlig pubertet, ikke har en klar fordel over kvindelige atleter. Men det er altså det, som vores allesammens ven, der er betalt af PT til at lave en rapport, ja. Det har vi jo sort på hvidt, og vi har også gennemgået det her. Det i. har øh... om det masser af gange. Yes. Øh, hun vil altså gerne ud og sige, at mænd og kvinder kan konkurrere mod hinanden. Så jeg ved ikke, hvorfor en person som Mike Lorentzen gerne vil ødelægge det for kvinder i elitesport. Fordi det virker som om, at det må være det eneste mål med hendes holdning. Det er at sige, jeg hader kvinder, og de skal i hvert fald ikke have lov til at være elitesportsfolk. Så skal de bare have nogle tæsk af nogle mænd. Det er sådan set det, hun siger, og så... Øh, linker hun til et studie, der er fuldstændig sindssygt i den videnskabelige metode. Så øh, det var bare noget, jeg faldt fandt over på nettet. Øh, jeg tror du, hendes motivation er? Helt legit, helt du prøver at sætte dig i hendes Hvad er motivationen for? Jeg tror ikke, hendes motivation er det, som jeg sagde, at, at jeg, jeg troede, det var. Altså, nej, jeg nej. tror ikke, hun vil ødelægge det for kvinder. Jeg tror bare, hun er så ideologisk påvirket og indoktrineret, at alt, der hovedet kan pege i retning af, at transkvinder er lige så gode som almindelige kvinder, det æder det hun råt. Ja. Det, det passer bare ind i hendes øh, politiske korstog. Vi har jo alle sammen et politisk korstog. Jeg har også et politisk korstog. Men det her, det passer altså bare lige ind i det, hun tror på. Og så æder hun bare ting, der er sindssygt, mm. Fordi alle, der læser det her med, at hvis man korrigerer for frit, fedtfri masse, ja, men kvinder kan jo ikke bare træde ind i kampsportsarenaen, for eksempel, eller cykelarenaen, og så bare lige dreje på en knap, hvor de lige korrigerer for deres fedtfri masse. Kvinder har en højere fedtprocent end mænd har. Der er biologiske forskelle, ja, og vi kan ikke se bort fra dem, og øh, det er sindssygt at gøre det, og prøve det, så hendes ærne er nok bare at gå transernes, øh, altså give rettigheder til transer. Hun kan godt lide trans, og hun kan godt lide flydende kønsidentiteter, og alle skal være som de gerne vil, og al, hele verden er en social konstruktion og sådan noget, så det, det, er nok det, hun kigger på. Men det, der så resultatet af det, hun siger, det er, at hvis hun fik ret, og øh, hun fik magt, som hun har agt, så vil al kvindesport blive fuldstændig ødelagt. Det vil hun jo så ikke mene, det blive, men det tror jeg, du og jeg vil være rimelig <laughs> Jeg vil synes, det var rimelig ødelæggende at se kvinder blive maltrakteret af mænd i alle mulige sportsgrene. Jeg har godt lide at se kvindesport, også ud over øh, det åbenlyse at langsbenede stangspringer kvinder er bare at se på, <laughs> så kan kvindesport faktisk også være sportsligt godt at se jo, på. Jo. og det vil blive ødelagt, hvis det her det blev indført. Altså, jeg gider ikke at se øhm, håndbol håndboldpiger på 80 kilo blive kørt over af, af 100 kilos mænd, der øh, havde fået dispensation til at være kvinder. Det gider jeg ikke at se på. Ej, og vi har også haft masser af historier op om folk, der er deltaget i, øh, ja. i turneringer, hvor der har været uproportionelt. Nogle gange har der også været nogen. Nogle monstre af mænd, der er blevet til. der, der er så skiftet køn, øh, som tider kort for inden en, en turnering, og så kan de så vinde turneringen. Og hvor. Tænk, hvad, hvad sker der egentlig i hovedet på dem, og hvilken ære er der i det? Det forstår jeg ikke. Ja, det ved jeg simpelthen ikke. men det er Der er mange ting, vi har snakket om i dag, som jeg ikke helt forstår, må jeg nok bare erkende. Og, Sådan og, er verden og, bare. Og, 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 ja, og det er sgu noget skørt noget, men. Ja, vi startede på noget med noget enormt storm, og nu slutter vi af med noget andet med nogen øh, øh, noget andet. Jeg tænker, det må det må næsten være det for i dag. Det synes jeg. Jeg synes vi gjorde det godt. Ja, jeg synes vi gjorde det og godt. Det er når man når man skal evaluere evolu sig selv, så er det vigtigt bare at sige, at man gjorde det godt. Ja, det synes jeg også. Hvis hvis du kunne tænke dig, at øh, jeg kan forstå på Lars, at du har optaget en video, måske øh, der kommer ud på din kanal inden længe. Ja. Og hvad jo? der så kommer ud først, at det her og den video, det Who må I jo så gå ind og se på kanalerne. Who knows. Men øh, man kan i hvert fald følge dit, uh, dit, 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 dit eventyr på Flugt ind på Instagram og på uh, YouTube. Det kan man. Det kan man. Og uh, så er vi tilbage måske uh, igen snart, og måske uh, først senere. Det er ikke til at sige. Det afhænger lidt af, hvor uh, hurtigt de er til at samle os op. Men uh, for nu, tak fordi I har set med. Og hvis I vil like, så kan I like. Hvis I vil subscribe, kan I subscribe. Og hvis I uh, ikke vil, så kan I bare lade være. Vi ses. Hej hej. Hej. Ui.